Jonas Sand, for fanden. Altså, vi bliver nødt til at optage. Det er bare hårdt, når... Ja, men... Noget, der fylder så meget i ens opvækst og liv generelt, men, at man skal udsættes for det på altså, en højhellig søndag og weekend. Du er sådan her hver gang, det sker, ikke? Jo, men... Hver gang, at du oplever det nederlag i livet. Ja. Jeg er bare rigtig dårlig til at håndtere tab. Men det bliver du nødt til. Hvorfor? Fordi, altså, det var det samme, da Hagrid røg, Snape, Dumbledore, og nu McGonagall. Ja. Ja, jeg hører, hvad du siger. Ja. Men det er bare svært at sige farvel til dem, man holder af og elsker. Ja, men det bliver du altså nødt til, min ven. Som Danmarks førende Premier League og Harry Potter podcast, så forventer folk altså noget af os. Ja. Ja. Expecto Patronum. Præcis. Du er en troldmand, Jonathan. Skal vi gå i gang? Ja, lad os det. Du har tændt for PL-showet, en podcast om Harry Potter og Premier League. Mit navn er Dan Siglau, og med mig i studiet, der har jeg Jonathan Ryging Larsen. Godt at se dig, Jonathan. I lige måde. Og bare lige for at gentage, jeg tror, den er måske den mest benyttede Cheers-nominering gennem tiderne. Ja. Men jeg vil også have lov til på mine vegne, men altså især lytterne og seernes vegne, at sige stor skål til Jonathan for at møde op. Yes, jamen, velbekomme. Ja, dejligt at have dig her. Jeg har valgt en ny kop i dag. Ja. Det er sådan et happy animal. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad de hedder, den her race af hunden. Det ved jeg ikke, men jeg ved, er det dem der, der har meget svært ved at trække vejret? Ja, ja, det kan man da også se på sådan noget. De er sådan totalt indavlet, så ja. Det er, hver gang de trækker vejret ind. Den kan du så tænke lidt over. Yes. PL-showet, vi er bragt i stolt samarbejde med Power. Og The Old Irish Pub. Lige præcis Power, dem skal du altså holde øje med i den her uge. Ikke nok med, at der er stor åbningsfest i Odense på fredag den 4. oktober. Det vender vi tilbage til. Så allerede nu her, onsdag den 2. oktober kl. 10.00, der begynder det altså at vælte ind med åbningstilbud. Hold nu øje på power.dk, fordi det er altså en åbningsfest ud over det sædvanlige 5.500 kvadratmeter i Rosengårdcentret. Det er altså rigtig stort. Det er altså rigtig stort. Det er lige lidt større end det hus, du har købt der, ikke? Og bare en anelse. Men jeg skal faktisk ud og have en støvsuger i den her uge, så jeg holder øje med tilbudsavisen. Ja. Dejligt. En tur over broen med dig. I hvert fald så er vi rigtig glade for at Power med ombord, og det samme er vi også med Old Irish Pub. Hvis du synes, at nu er det der stukket lige lovlig meget af i forhold til både kabelpakker og alt muligt andet, så drop det sammen et rigtig godt hold af både venner og veninder, der elsker Premier League fodbold, og kom på poppen. Old Irish Pub har rigtig mange forskellige pubs rundt omkring i landet, der tilbyder dig visning af både de tidlige lørdagskampe, men altså også resten af menuen. Kom afsted med dig. Her i PL-showet, der er vi rigtig, rigtig glade for den støtte og opbakning, som vi møder uge efter uge, år efter år, sæson efter sæson. Tusind tak til dem af jer, som har valgt at melde jer ind i PL-klubben. Og hvis du ikke er en del af PL-klubben, så bør du måske blive det. Udover at der er helt åbenlyse fordele i fixtures, hvor du altså kan gætte helt frem til hver kamps deadline, så at sige, til den begynder, og dermed ikke som gratist skal ramme fuldstændig rigtigt, hvad kan man sige, 12.30 lørdag, og så håbe, at der ikke kommer alle mulige skader ind, jamen så er der altså også muligheden for at være med i lækre lodtrækninger om for eksempel et rejsegavekort fra TravelSense, eller en valgfri fodboldtrøje fra FitCPH. Der er i hvert fald 750 kroners gavekort, man kan gå ombord i deres shop med. Men der er også lidt en ulempe ved at være premiummedlem, fordi jeg havde jo faktisk en 3-1-sejr til Tottenham i fixtures, og så jeg sådan ikke var med til at tænke, nej, det kan være United, de vinder med det hele, og så fik jeg simpelthen ændret resultatet. Ris til egen røv, så kan jeg lære det. Godt, Jonathan. Meningen er, at vi prøver ligesom at få folk ind i klubben, men det er dejligt at se, at du også hæver vores... Destroyer of things. Ja, det er du. Det er virkelig fedt med den churn rate, du lægger for dagen her. Dejligt. Tak, Jonathan. Heldigvis så har vi rigtig mange, som har lyst til at være en del af PL-klubben. Det foregår inde på plshow.dk. Du kan vælge et valgfrit beløb mellem 25 og op til 100 kroner om måneden. Mere må du altså ikke give. Der kan du helt selv vælge. Vi har sådan en lille lækker counter, man kan vælge efter, hvad der lige præcis matcher ens budget, eller hvad man overhovedet synes, vi er værd. Men i hvert fald mellem 25 og 100 kroner, og det er der rigtig mange, der har gjort. Og vi skal have trukket en vinder af et gavekort på 750 kroner til fedtcph.dk. Må jeg bede om trummen? Får jeg lige åbnet min mobil? For her er vinderen. Stort tillykke til Lukas Amio.
Romeo. Det er et stærkt efternavn, det der. Ja, det kan noget. International. Yes. Lukas, ved du hvad? First thing in the morning, mandag, det er simpelthen, at jeg skyder en mail afsted med dit navn og din mailadresse selvfølgelig til den gode Arke og partner i FedtCPH, sådan så at du kan gå på rov med gavekort og hele svineriet. Arke plejer i hvert fald at være meget hjælpsom med at prøve at finde den trøje, man ønsker sig. Han er altså en ørn til det der, sammen med partner og alt muligt andet. Jonathan, jeg ved, at den opmærksomme lytter og altså også ser og vil konstatere, at plejer I ikke at være tre? Jo. Og jo, ganske rigtigt. Det er ikke noget nyt, at vi, hvad kan man sige, en gang imellem sidder bare to mand. Men vi har garderet os. Det har vi, ja. Altså, vores egen lille klimasvin, han er jo på Mauritius. Og han har sendt nogle rigtig ubehagelige billeder fra en eller anden hængekøje, hvor han ligger og soler sig. Så jeg håber virkelig, at du nyder det, Clark, og din samvittighed, den kan klare det. Ja. Men vi har fået hjælp. Det har vi. Ikke af en, men af to. Lige præcis. Så vi har altså to gæster i den her uge, og så har jeg fået at vide af vidunderlig Julian, vores fjerde mand her i foretagendet, har jeg fået at vide, at der er kommet et postkort ind. Og det er desværre ikke bare sådan et, hej, send flere penge, KH Clark. Selvom det ikke er også. Rest, det er det også. Der ligger en MobilePay-anmodning på 27.500, ikke? Hvilken møntfod bruger det egentlig dernede? Nogen, der det ved jeg ikke, men han får ikke en krone, eller en dadel, eller en yen, eller hvad fanden de bruger. Intet foran. Men jeg ved i hvert fald, at der også er et postkort. Så vi har to gæster, vi har et postkort fra Clark, vi har en helt Premier League-runde, og vi har en masse godt humør. Skal vi ikke bare kaste os over det? Helt sikkert. Lad os gøre det. Rigtig hjertelig velkommen til PL-showet. Vi ligger fra land med Match of the Week. Det kan jo ikke være anderledes, fordi Tottenham, de aflagde altså besøg på Old Trafford og Manchester United. I den her uge, der har vi altså hentet noget kyndighjælp ind udefra, fordi vi har inviteret dig, Johannes Båd Mikkelsen. Velkommen til. Mange tak. Og du er jo et kendt ansigt i nogen sammenhæng, i hvert fald for PL-parlamentet, hvor du har været spørgsrepræsentant af et par omgange, hvis jeg ikke husker helt forkert i hvert fald. Og du har iklædt dig trøjen i dag også. Ja, men jeg kommer lige fra Langebro, hvor vi har set kampen sammen. Det var jo en kæmpe fornøjelse. Ja, det er vildt. Lad os da tage opgøret, fordi vi skal både lave deep dive i selve Tottenham selvfølgelig, og lige blive lidt klogere på situationen deromkring. Men vi skal selvfølgelig også tale om opgøret 0-3, og lad mig lige høre. Altså, jeg kunne nærmest se, der kom cyklen ned på Vesterbrogade med det skæve smil i altså buller ravne efterårsmørke, men smilet det skinnede op på gaden. Var det en god sejr? Det var ikke bare en god sejr. Det var jo en fremragende sejr. Altså, det er lige før, jeg vil sige, at vi er bedre i dag, end da vi slår United 6-1 på Old Trafford i 2020, der i efteråret. Altså, i dag, vi dominerer dem fuldstændig, og det der røde kort der, det er ikke engang nogen undskyldning, fordi vi er mindst lige så gode frem til det røde kort. Det er lige før, jeg faktisk frygtede, at det gav United en mulighed for at stille sig ned, og stå og bare tage lidt imod. Men heldigvis for os, så kunne de stadig ikke rigtig finde ud af at komme ind tæt på os. Det er den bedste kamp, jeg har set med Spurs på Old Trafford. Det siger jeg ikke nødvendigvis så meget, men jeg har alligevel set et par sejre før. Det er trods alt sket, og det er nogle dage siden, guys, it's Spurs, citatet, det kom ud. Men lad mig lige høre, Johannes, hvad er det, der grundlægger den her sejr, udover at Mikke fandt det meget hurtigt i ben? Jamen, det er jo faktisk, at vi bliver ved med at tro på den her spillestil, som Agnes gerne vil have os til at spille på. Vi bliver ved med at spille offensiv risikobetonet fodbold, og vi rammer også dagen. Altså, jeg nu skal være lidt sød, så er United frygtelig dårlig i dag. Og jeg er ikke, og jeg er ikke meget sikker på... Hot take! Og jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis var gået lige så godt mod hele resten af Premier League her i dag. Men vi bliver ved med at spille på den måde, Agnes gerne vil have. Og du kan se der til sidst, Lukas Bergvall, han er kommet ind. Han driver bolden frem. Jeg tror, vi er 4-3, og så vælger han at tæske den over uden for feltet. Og du kan se, at Agnes han er rasende noget. Og der er vi altså foran 3-0, stensikkert med 3 minutter igen. Den måde, vi spiller på i dag, er den måde, han gerne vil have, vi skal spille på. Højt pres på modstanders forsvar. Det lykkes også i dag, skal lige ses, fordi hvis ikke det lykkes, så er det også det hurtigt går den anden vej. Det der optræk til et par gange, Sal Garnacho, han er helt blank over på bagstolpen, rammer også stolpen i første halvleg. Men i dag, grundlæggende set, så får vi jo løn som fortjent. Altså, jeg tror, vi har en XG på 5, og det er sgu de færreste hold fået på Old Trafford. Det må man sige. Ja, fordi det er jo selvfølgelig også bagsiden af medaljen for nogen, eller i hvert fald også den anden side af historien, Jonathan. Vi skal også have dig i spil omkring det her opgør. 0-3 på eget græs mod Tottenham Hotspur i Erik ten Hag's tredje sæson som United manager. Og hvis vi lige tager det røde kort ud af ligningen, det har selvfølgelig også noget at sige, men sådan helt generelt for præstationen, hvad har du der at smide om der med ord? Jeg følte mig lidt som hovedpersonen i GTA San Andreas, ham CJ, hvor han går, oh shit, here we go again. Hvor jeg synes, at jeg havde set det her før, og faktisk så sent som i midtugen mod Svente,
hvor de også scorede et udlignende mål ved at tage en forsvarsspiller, der løber en halv banelængde, bare suser igennem hele Manchester Uniteds defensiv. Det samme gjorde Mikkel van der Veen her. Godt set, vil jeg sige, at det handler egentlig bare om at angribe dem, så trækker de sig og trækker de sig, og så skal der nok komme en åben mulighed ved den bagerste stolpe, hvilket for, jeg ved ikke, hvilken gang i sæsonen også lykkedes modstanderholdet at straffe United der, det er under al kritik. Jeg er fuldstændig enig i din analyse af kampen. Tottenham, de sad tungt på det fra første fløjt. Der var en klar plan, en klar struktur, så vi er tilbage til det her med, jeg mangler stadigvæk at se, hvad det er, Ten Hag gerne vil med det her hold, hvad udtrykket skal være, den røde linje i forhold til spillestil. Jeg var meget, meget positivt overrasket den måde, som Brennan Johnson han angreb den her kamp på. Kulusevski var fremragende. Jeg sad nemlig før opgøret og tænkte, okay, I har ikke sådan med. Det kan godt være, at det bliver lidt stop and go rent offensivt, men de købte fuldstændig ind på Arnes principper her. Virkelig, virkelig en flot sejr. Lad os lige tale lidt om netop den gode Brennan Johnson, som jo var udsat for lidt af en hets og chikane, og det tydeligvis også var noget, der prægede ham, men altså også sådan hele Tottenham som community og som klub, at enkelte vanvittige tilfælde af nogen, der kalder sig fodboldfans, havde været i indbakken og alle mulige andre steder og svinede ham til. Hvilket modsvar? Lad os få nogle ord og nogle tanker fra dig, Johannes, omkring Brennan Johnsons seneste 4 kampe, fordi det er da gået meget godt. Nu ville jeg være hyggelig, hvis ikke jeg sagde, at jeg selv havde været efter Brennan Johnson, for det har jeg rigtig meget. Ikke på den måde, dog, vel? Ikke på den måde. Aldrig nogensinde. Og jeg har også, altså, nu er jeg selv fast gæst i vores egen White Hart Danes, lyden af White Hart Danes, som er den officielle Tottenham-podcast. Kan stor lige... anbefaling. Præcis. Ja. Så har jeg gjort det, jeg lød formand. Nej, selvfølgelig. Jeg har selv været efter Brennan Johnson, fordi jeg synes, han har været en meget begrænset spiller. Altså, han har jo noget speed, det kan man ikke komme udenom, men jeg synes, han har været en decideret dårlig afslutter, så han har haft svært ved at retningsskifte, han kan ikke rigtig drible. Derfor har han ikke spillet, at man skal starte mod et hold, som der står lavt, synes jeg. Og det var for eksempel det, Arsenal gjorde, og derfor har han jo en dårlig kamp. Det kunne man ligesom godt have sagt sig forinden. Men hans modsvar har jo været helt fantastisk. Han kommer ind mod Coventry, han scorer. Det er nok ikke en chance, man får mod så mange Premier League-hold, der vælger at stå og flagre med venstrebakken med 2 minutter igen i en kamp, hvor der står 1-1. Men han kan bare have taget den derfra. Og lige pludselig kan han jo også godt score faktisk rigtig gode mål, fordi det er jo en rigtig, altså den her selvfølgelig skal han sparke ind. Det er Van de Ven's fortjeneste, og jeg ved ikke, Diego Dalot, han står og kigger fodbold ud omkring feltet. Men han er så tæt på at score til 2-0, med en afslutning, der ligner den, han scorede på her i weekenden. Altså egentlig, og det må jeg ikke sige her, han er valiser. Det minder mig lidt om en anden valiser, vi har haft i Spurs, der var rigtig, rigtig god til at komme ind og sparke over i lange hjørneflat. Han scorer så ikke, han rammer stolpen. Det er første halvleg. Men Brennan Johnson, han fortjener al den ros, han skal have her. Han er virkelig responderet på det her på den rigtige måde. Det er aldrig rimeligt, at du går ind og sviner spillere til. Altså, det er sgu ikke fodboldfans, det der. Det er nogen, der ikke kan styre deres følelser. Mm. Men jeg synes, Johnson, han har svaret igen på den aller bedste måde. Mm. Jeg vil også gerne høre dig, Johannes, fordi man kan jo ofte stige sig lidt blind på selvfølgelig målscorerne, og så på dem, der laver de afgørende aktioner, og så af og til, så kan man godt mangle lidt, hvad kan man sige, det fulde billede og alle nuancerne. Det er også der, hvor vi godt kan lide at invitere fans ind her i formatet, også ud over os selv selvfølgelig, men lige at få de ekstra nuancer med. Hvad mangler i fortællingen om Tottenham Hotspur i den her kamp i det hele taget, men også under Arns, er der nogen, der flyver lidt under radaren, som vi måske glemmer i lovprisning af, når det går rigtig, rigtig godt for Tottenham? Ja, altså man kan sige, den mand, man ser mindst i dag, det er Rodrigo Bentancur nede på sekseren. Og det er jo i virkeligheden det allerstørste æresmærke, du kan sætte på en sekser. Det er du ikke ser ham. Fordi han får ikke engang gul, og det er han ellers god til. Men han ligger der, og han er altid tilgængelig, og han beskytter sin baklinje på en helt anden måde end Yves Bissouma, som jeg er rigtig træt af personligt. Og det vil sige, det giver den stabilitet, der gør, at du hele tiden kan stole på, at der bliver presset højt. Og det er meget, mange, meget, meget få gange, at United rent faktisk kan bygge op, fordi Tottenham får altid brudt det tidligt. Og det er, det er ham, der leder det pres der, sammen med Kulusevski og så videre. Men grundlæggende i dag, det jeg godt vil rose, det er, at vi får rent faktisk afkast på vores dominans. For det er noget, der har manglet de andre kampe i sæsonen. Okay. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg lagde nemlig også mærke til, at Bissouma, han var henvist til bænken i det her opgør, og tænkte, okay, det er helt tydeligt, at de har valgt Bentancur, fordi han kan gå ind med sin fysik, virkelig bare dominere den her midtbane. Og det gjorde han. Vi har rost Kobbie Mainoo rigtig meget. Han ser træt ud. Han ser virkelig træt ud. Ugarte er slet ikke vendet sig til tempoet i Premier League endnu, og det er nok den eneste gang, hvor Ten Hag har haft ret de seneste mange uger, hvor han sagde, at der kan gå måneder, før han er fuldstændig up to date. Jeg sidder bare og tænker, at det er så vildt, at Ange kun er i sin anden sæson med Tottenham, men der er bare det her klare koncept, ikke? Han har spillere til forskellige lejligheder og ved lige præcis, hvad det er for nogle knapper, han skal dreje på, og i dag går det bare op i en høj enhed for Spurs. Mm. Og hvis vi lige skal have den sidste United-nuance på, måske ikke den sidste, måske har vi et par flere, men i hvert fald lige for nu, fordi vi skal deep dive lidt yderligere i Tottenham om lidt, Johannes. Men Jonathan, sådan helt,
Hvis vi tager en tur op i helikopteren og ser på både resultatet og spillet på banen og bare det hele. Altså, jeg tror, der sidder rigtig mange United-fans. Altså, jeg ved, nu har vi selv en del af flere forskellige fællestråde rundt omkring, og jeg kan bare se, at der er flere og flere United-fans, der stemmer ind og siger, jeg har sgu givet op på projekt Erik. Ja, altså, kan du følge dem efter i dag? Ja, det kan jeg da. Og det er jo heller ikke nogen hemmelighed, hvor jeg står i det her. Det er så vildt, hvor lidt afstemt de er, både offensivt og defensivt. Der, hvor Tottenham bliver scoret til et mål, der er der en situation, hvor Rashford og Garnacho fuldstændig går fejl af hinanden i forhold til, hvem der skal tage bolden og drive den frem. Ja, der gør, at Tottenham de så kan bryde spillet. Defensivt er de jo faktisk startet okay i sæsonen, hvis du ser det. Ikke? Der var 3-4 clean sheets i løbet af de første 5 runder. Bevares, man skulle også se på modstanderen. Men de sidste 2 opgør her mod Spurs og så mod Twente i midtugen, det er jo helt vildt den måde, du kan stå og kigge fodbold. Ikke? At det virker som om, at de heller ikke træner de defensive strukturer på træningsbanen. Jeg synes, det er voldsomt bekymrende, det her, det må jeg sige. Den skræmmende nyhed er, at det gør de nok. Ja, men det er, ja, jeg har bare svært ved at se mig ud af det her efterhånden. Jeg har sagt, at jeg står bag manageren så længe, at ledelsen og bestyrelsen gør det, men jeg får svært ved at tro på, at det her det er vejen frem. Og så er altså også en spiller, som vi ikke har talt nok om, tror jeg, i forhold til United og den her dalende form, i hvert fald i indledningen af sæsonen, har det været okay resultatmæssigt, men det har heller ikke været mere end det, og placeringen har jo heller ikke været acceptabel nok, og man vil jo nok også forvente noget lidt andet her i sæson 3. Og men at den gode Erik bliver ved med at tale om at give det tid, det har jo vist, at det kan høste trofæer trods alt det her. Men vi kigger også lidt på en Bruno Fernandes, der har haft en svær sæsonstart, og nu altså også ryger direkte ud. Ikke? Måske en lidt hård dom. Kan man fornemme? Ja, og det er, hvad det er. Men som du også rigtig nok sagde, Johannes, Tottenham de dominerede allerede opgøret, før han fik Marshall. Og så kan man sige, at Lisandro Martinez skulle måske have set rødt også i anden halvleg, og sådan er der så meget. Jeg hæftede mig mest ved den reaktion, for han så virkelig, virkelig rystet ud, da han forlod banen. Altså, det var lige før, han havde en tår i øjenkrone. Meget, meget sigende for den start, som Uniteds anfører har haft på sæsonen. Det har været ekstremt undervældende. Han er den spiller på tværs af Europas 5 liga, der har misbrugt flest store chancer, og det er ikke godt. Var det hans første udvisning i United, tror han? Det tror jeg, hvis nok der er noget om. Hvis man har stats med, Daniel, og lad være med at vælge telefonen, men hvis man har stats med, skal man lige være sikker på dem. Vi skal tilbage til Tottenham, Johannes, fordi jeg kunne godt tænke mig at blive lidt klogere på det her projekt. Ny manager for sæson, kom han ind og har et år på banen, og nu er han i gang med den svære tur, som man også taler lidt om. Det gik jo lidt op i hat og briller og flammer og en knotten, Postecoglou, over for pressen og alt muligt andet. I den her sæson, hvad skal vi forvente af Tottenham, og hvad forventer du selv efter det transfervindue, man har haft? Og ja, prøv lige at folde årgang 2, var lige ved at sige, år 2 under Ange ud for mig og lytterne. Jamen det, der egentlig er lidt paradoksalt, det er, at vi har havde en omvendt sæson sidste år. Altså normalt, når du får en ny manager ind, så ved du godt, der går noget tid, før spillestilen sidder der, før taktikken sidder der. Det ved Jonsson alt om derovre. Der kan godt gå en 3 år eller 10. Men det, der var sjovt, det er, at det virker jo til, fra nærmest kamp 1 sidste sæson, at de kom ud, og de har bare købt ind på det her. De har lært det her, de har siddet og tærpet det her hele sommeren, og nu spiller de ens fodbold. Du går fra nogle år under Conte og Mourinho og så videre, hvor du har stået og taget mod og spillet procentfodbold og hele tiden risikominimerende. Nu går du bare ud, og nu blæser du bare derudad. Og så er planen score flere mål modstanderne, og det sidder jo de skaber. De første 10 kampe, Spurs blæser derudad, de er ubesejret, de vinder. Og så kommer den der Chelsea horror kamp, og så er det egentlig fortsat, at man spillede OK, man har nogle nøglespillere ude med skader osv. Frem til jul, og så falder det fra hinanden, ligesom hvad de får. Og det er lidt spøjst, fordi det har jo nærmest været altså et skridt frem, og så 2 tilbage, men taget meget tidligt. Altså normalt ville du nok have set den omvendte udvikling, hvor du starter lidt famlende, og så kan du se mod slutningen af første sæson, altså nu de skulle være lære det, og det virkede bare omvendt. Og der er nogle ting, hvor vi har været rigtig meget efter ham. Særligt defensivt dødbolde. Det her med at spille med så høj en linje, hvor baksene de hele tiden skal skubbe op. Den manglende balance defensivt, særligt hvis Bissouma spiller sekser. Det her med, at man virker så uafstemt, det virker sgu lidt naivt. Det er hovedet under armen fodbold. Det er super underholdende for det meste. Det er det. Men man ønsker jo lidt, at der skal være en balance. Altså, så kan man sige, okay, altså Spurs fans er vi mere forkælet end andre, men vi vil gerne både underholde og vinde. Ikke? Det ligger ligesom lidt i klubbens ethos. Da vi taber til Arsenal, det her North London Derby, det er i virkeligheden de her to klubbers, hvad skal man sige, kerneværdier, der kommer til udtryk i det her. Tottenham spiller og spiller og spiller, og vil gerne underholde og vil gerne vinde. Arsenal, de er egentlig tilfredse med at stille sig 10 mand nede rundt meget felt. Leve på kontra, dødbold, og så vinder de selvfølgelig, ikke?
boring, boring Arsenal. men i virkeligheden, så kan man sige, der hvor jeg var bange for det, det var, havde han ligesom brændt ud for hurtigt? Var det bare et fatum organe de her første 10 kampe? Det har man jo set før, nogle hold, der går på nogle runs, hvor det hele bare klikker. Alt går med dig. Men jeg synes faktisk, det jeg er mest positiv over nu her, det er de ting, der har været åbenlyse problemer for os i foråret. Defensiv dødbolde, den her manglende balance, den lidt for høje linje. Det er sgu som om, han har fået rettet nogle af de ting til. Det kan godt være, han ikke siger det, fordi han går ud og siger, at defensiv dødbolde, det er ikke noget problem for os. Og man tænker, du kunne, altså, hvad er det, hvis ikke komisk Ali, han havde været talsmand for Saddam Hussein, så kunne Ains Postecoglou nok have været det, ikke? Det er der, hvor man siger sådan, er du nu helt sikker på det? Det viser sig så nok, at der har nok fortalt et par porkis, som man siger i England. Fordi det er noget, hvor vi kan se. Altså det her med, at man konstant begår frispark ud på kanterne ned omkring eget felt. Det er vi også gået væk fra. Og man ser det i dag så mange gange, tænker jeg, der plejer Werner at begå frispark, og det gjorde han ikke i dag. Og faktum er bare, det er bare en farlig bold, hvis du er Tottenham, og begår frispark ude der, hvor de kan lægge den dybt ind. Fordi det er bare noget, vi... Og det er også, altså det er ikke bare under ens, det er rent historisk, at vi bare altid har været dårlige på defensiv dødbold. Han har fået rettet op på det her. Hvis man alene kigger på statistikkerne for de første par kampe, så burde vi have flere point, end vi har. Og det synes jeg ikke nødvendigvis, hvis du også kaster the eye test ned over de her kampe, egentlig er rigtigt. Fordi der er også noget, der hedder at spille klog fodbold, og det gør Tottenham ikke nødvendigvis. De spiller hoved under armen fodbold. Og hvis det lykkes som i dag, hvor alle rammer dagen, så er det super flot. Når du vinder, så er det glorious, som en selv har sagt. When we win, it will be glorious. Men om det så rent faktisk sker... Jeg er ikke 100% overbevist om. Jeg tror stadigvæk, man bliver nødt til at være lidt mere pragmatisk i Premier League. Heldigvis har jeg set nogle tweaks fra ham, der gør, at jeg faktisk tror mere på det her projekt, nu end jeg gjorde i foråret, selvfølgelig. Men han har fået tilpasset nogle ting, så han er ikke fuldstændig døv for instance, hvad kritik af de åbne svagheder. Nej, det synes jeg, og Tottenham skal jo netop også rustes til at kunne vinde trofæer. Og det var meget tydeligt, at han blev rasende over den mentalitet, der var i slutningen af sidste sæson, hvor det var totalt slået op i banen. Især den der kamp på udebane mod Stamford Bridge, hvor han stod og råbte af Sarr og Bissouma, hvad fanden er det, I laver, ikke? Og han har også lagt den der presbold, som vi har talt om de forgangne uger, over på spillerne og siger, jamen jeg vinder altid trofæer i min anden sæson. Jeg er her ikke bare for at spille underholdende fodbold og vinde fansens grund. Jeg er her sgu for at sikre klubben noget sølvtøj, som de ikke har haft siden slutningen af nullerne. Og så trækker man Manchester City i Carabao-Cup. Ja, ja, nå, men, ja, men det er også bare, så er man fortsætter. Ja, det er jo det der med, men også at gribe chancen, når de er der. Altså, når der er du inde i et flow, og du har noget god rytme, det har de jo. De kommer fra Old Trafford med en 3-0-sejr. Stensikkert, ikke? Det skal de bygge videre på. Spørgsmålet til dig, Hans, selvfølgelig. Ja, vi kan ikke komme uden om det, inden vi også skal rykke videre i teksten og sende dig hjem sådan en sen søndag aften. Jeg ligner det også at invitere dig, men du er ikke så meget imod det, kunne jeg fornemme på dig, da du kom ind ad døren alligevel. Men spørgsmålet er selvfølgelig, de næste kampe i Premier League-regi, hvis vi lige lægger de der europæiske torsdagsturneringer til side, der venter Brighton på udebane, så er det West Ham på hjemmebane, og så er det en tur til Selhurst Park mod Crystal Palace, inden det bliver november, og den står på Aston Villa. Men i hvert fald, hvis vi lige liner op Brighton, West Ham og Crystal Palace, tre klubber, som man vel i din optik og mange Spurs-fans optik skal ligge over. Så det er vel tre pligtsejre her i forhold til nogle af de ambitioner, som du sidder og udlægger teksten for omgangen. Antje og Kumpany? Det korte svar er ja. Ja. Det lidt længere svar er, at fodbold bliver ikke spillet på papiret. Og vi har konsekvent haft det svært mod Brighton på udebane. Netop fordi, altså Brighton elsker hold, der gerne vil spille fodbold, fordi de er gode til selv at spille fodbold. Det så man også sidste sæson, hvor vi taber 4-2 der i en eller anden julekamp. Det kan godt blive en svær kamp, fordi at de vil gerne spille. Det vil jo aldrig også gerne i dag. Altså Tottenham vil langt hellere møde hold nu, der gerne vil spille. Det så vi mod Arsenal, de vil ikke spille. Det har vi svært mod. Så møder United, de bliver ved med at spille, selvom de ikke kan. Det er jo en fornøjelse. Brighton her, det kan blive en dreng og en pige. Fuck my life. Men Jonathan, altså, det skulle også betyde, at United, de giver mig noget tilbage. Hold kæft, hvor har jeg lige mange år i folkeskolen, mand. Værsgo. Nej, jeg vil sige, jeg synes, det er sgu 50-50 for mig, den der Brighton-kamp. Det kan blive en dreng og en pige. Jeg tror lidt, det afhænger af, hvem der scorer først. Ja. West Ham hjemme, ja. West Ham har en ny træner. De er lidt i transition. Palace har startet, det er lidt som om Glasner, han har brugt alt det held, han havde der i foråret. Så ja, på papiret skal det blive 9 point, og derfor ved jeg, at det ikke bliver det, for det er Tottenham, vi taler om. Men det er jo det, og så er vi tilbage til mentaliteten. Selvfølgelig skal I få maksimum point ud af de her tre opgør, og det er den indstilling, de skal gå ind til kampen med.
Johannes, han stod op i morges og valgte at tage sin semiautomatiske riffel med i studiet her. Kunne du godt mærke, at han var sindssygt mand. Jeg er jo vant til det. Du udfylder Clarksko godt, vil jeg sige, i forhold til spydighederne. En udsøgt fornøjelse i hvert fald at blive lidt klogere på det. En sidste point, det er noget, du har slippet hjemmefra ud over riflen, hvis vi lige kan lægge den til side. Men er der noget, du gerne vil af med, inden at vi også selvfølgelig skal vende resten af runden her i studiet? Jamen altså, jeg skulle bare sige fra min gamle side, Mark Clark fra Pelleparlamentet, hold kæft, for United dårlig. Jamen, jeg vil gerne sige... Nu tager du den hætte af. Ja, det er dig, Clark. Det er mig. Jeg ses skægget. Nej, jeg vil gerne sige, at jeg nu her i dag, det havde været helt andet, hvis vi havde tabt, så havde jeg sagt det modsat. Men prøv nu at se på, at Tottenham rent faktisk udvikler sig under Ernst Postecoglou, at jeg har meget svært ved at se det samme under Erik ten Hag. Der er nogle enkelte lyspunkter, men det skulle lige så meget to skridt frem for to tilbage, og så måske tre frem, et tilbage, tre tilbage osv. Jeg har svært ved at se, og lige præcis her, det er altså to klubber, som der begge to kæmper om top 4 i den her sæson. Lige nu i hvert fald, der har vi the upper hand. Ved du, hvem jeg godt kan lide for Spurs under Ange? Pedro Porro. Og det er nemlig en mand, som er i gang med at udvikle sig helt vildt, og også bygge noget slutprodukt på i forhold til sidste mål. Og det viser, at han har en dygtig træner. Det var fandme et hipster-choice lige at gå med til sidst. Han er skidt fed. Og Dog er også fed. Der er mange fede spillere. Og så glæder vi os til at se, om Bergvall, han kan holde den bare sådan 20 meter nede, næste gang han skyder udefra. Johannes, tusind tak for at lægge vejen forbi her i PL-tøjet. Det er vi rigtig glade for, og rigtig meget held og lykke med resten af sæsonen. Mange tak. Fornøjelse. Det var Match of the Week. Nu skal vi videre, og den opmærksomme seer vil allerede nu have spottet, at det er jo stadig ikke Clark. Nej, det er det ikke. I stedet for, der har vi inviteret en kyndig her ind til en omgang Newcastle-snak. Rigtig hjertelig velkommen til dig, Simon Møller. Tak. Du er altså kæmpe Newcastle-fan. Det må man sige. Og det ved jeg, fordi vi har talt lidt sammen. Og jeg kunne også rigtig godt tænke mig et deep dive i Newcastle. Det er simpelthen sådan, når Clark er ude, så kan man rigtig gå på eventyr og blive klog. Og det er simpelthen, der er ingen grænse for, hvor vi skal hen. Men Simon, vi skal selvfølgelig tale om opgøret mod Manchester City. Og så helt generelt, fordi jeg har på vegne af hele PL-showet, og sikkert også en masse lyttere og seere, en masse spørgsmål omkring, hvor fanden skal vi sætte Newcastle henne i det her rotteræs, vi kalder Premier League. Men inden da, så Jonathan har været helt vild. Jeg simpelthen måtte holde ham tilbage. Hold me back, fordi du har en lille kasse med. Det har jeg. Hvad er det, du har taget med? Jamen, jeg tænkte, i stedet for at tage hele kollektionen af trøjer med, som I nok har set 100.000 gange, så vil jeg tage lidt en anden Newcastle-rekvisit med, som jeg har fået af min helt fantastiske kæreste i julegave. Ja. Har hun simpelthen på en eller anden mærkelig vis, fordi jeg er kæmpe urfanatiker og går rigtig meget op i ure, fundet frem til et lommeur, der har tilhørt George Martin, som var Newcastle, han er skotte, men var Newcastle en af deres første trænere efter 2. verdenskrig. Okay, humble brag. Og altså. hun har simpelthen købt det af hans oldebarn. Med en fin seddel om, at det har været båret af George Martin til alle hans kampe, hvor han var træner. Han har været Newcastle-fan igennem hele sit liv, og så fik han chancen efter 2. verdenskrig for at træne holdet. Har så haft det her ur med til alle kampene, og familien har derefter også båret det til en del kampe. Det har rigtig stor betydning for dem, og det har betydet meget for dem, at det er blevet solgt, gået videre til en, der også vil tage det med på stadion, og en, der også er kæmpe Newcastle-fan. Så du sidder simpelthen med nu. Du sagde lige, det første gang, du med en podcast. Jeg kan også sige, det er første gang, at vi får et vintage lommeur med i PL Show Studio. Hvor jeg prøver lige lækker at holde det om. Ja, og jeg ved godt, normalt må man ikke se med fingrene, men det bliver simpelthen nødt til. Ja, men altså, sig en gave, det skulle du ikke have gjort. Ja. Ej, bare roligt, du skal nok få det tilbage. Ja, er det ikke sejt? Så jeg kommer bare til at tænke på Winston Churchill, ikke? Jeg tager lige mit lommeur. Det er sådan, altså det er virkelig, når man har først begyndt at gå med lommeur, og så har man vundet i livet. Ja. Hvad er klokken? Vent lige lidt. Og det er lidt. Den er kvart i 11. Og ikke at vi skal begynde at snakke rigtig meget om klokker, men det, der er jo mange af de nye store brands, som begynder at tage klokkeur til eller lommeur tilbage og laver nye, altså sindssygt dyre ure, som er lommeur igen. Så den er lidt på vej tilbage. Så findes der jo rigtig mange lommeure derude også. Er det Newcastles logo, der er på bagsiden? Ja, det er det. Okay. Ja. Det skal du virkelig passe godt på. Det er sikker på, at du gør, men det er virkelig en artefakt, som... det minder faktisk om de der hukrukser i Harry Potter.
Jamen ikke rigtigt. De skal ikke destruere. Det er Voldemort, der er. Det kunne godt være Horcrux. Det kan være, at Erik ten Hag's oldebarn har det ud til dig også. Ej, tak. Man gerne beholde. Ej, det er fedt, det der. Ej, hvor er det vildt. Ja, stærkt. Og ved du hvad, jeg synes faktisk, at så holder vi tiden med det, ikke? Dernede, og du har det i din fine kasse. Ej, prøv at se kassen også, hvad står der på? The Royal Mint. Så er vi i gang. Det må vi sige. Det må vi sige. Det er svært at komme videre fra. Ja, det er det. Du sidder og bliver helt rørt. Jamen, du er også lige omkring de 80 år, ting. Så det er ikke mig. Det gør jeg virkelig. Det gør jeg virkelig også. Noget arv og historie, det taber virkelig ind i engelsk fodbold. Ja. Så det er... Wow. Kæmpe fan og sådan noget der også. Hvad så, Johannes, hva'? Ja. Hvad så, hvor er dit lommeur, mand? Nå. Det ligger derhjemme godt. Vi har sådan et PL-kollektiv, kan I nok få. Glæd jer til senere, hvor Ipswich kommer frem med deres alsterklæder. Nej, spøj til side. Vi skal selvfølgelig tale om noget af det, der er sket for nylig her i weekenden, og ikke lige efter 2. verdenskrig. Hold kæft, det er fedt ord. Nå, jeg er helt hyldig ud af den. Fantastisk. Ja, det er også. Nå, lad os tale lidt om opgøret, fordi det tror jeg, den gode herr Martin, han har været rigtig, rigtig glad for og stolt over. Den indsats, som Newcastle leverer her i weekenden, 1-1 mod Manchester City på eget græs. Tag mig lige igennem det, fordi sådan på papiret, nu havde vi en gæst lige før, der sagde, at fodbold spilles på banen og ikke på papiret, men på papiret er 1-1 mod Manchester City forsvarende mester i 1000 år føles det som om, jo et ret godt resultat. Men sidder du tilbage og tænker, ah, det kunne sgu godt være blevet til mere. Det gør man jo nok lidt. Altså, jeg synes jo, at en 1-1 kamp var det jo en utrolig underholdende kamp, specielt de første 70 minutter. Derefter synes jeg, at der går rigtig meget luft og ballon over ved os. Også der dør jeg stadigvæk mange skader. Det synes jeg meget tydeligt kommer til udtryk efter 70 minutter. Der begynder specielt Joe Linton at lave absurd mange fejl. Han taber den jo flere gange. Altså, synes også, der var en god mulighed for at rent faktisk at kunne putte den ind der for ham. Men ja, nej, jeg synes overall en rigtig god kamp. Det er 1-1 mod City. Det tror jeg altid, man skal være tilfreds med. Har spillet med om mesterskaberne i så mange år, og gør det jo helt sikkert også den her sæson. Det er klart, at de mangler verdens bedste fodboldspillere. Det har helt sikkert noget at skulle have sagt. Og så en af de andre også, Kevin De Bruyne også, selvfølgelig mange af de også. Så jeg synes også, at vi går ind til kampen også med friske ben. Den her Wimbledon-kamp, der bliver udsat, altså, har jo givet dem ekstra tid til at blive klar til den her kamp. Så jeg synes også, at man ser det de første 70 minutter. Spiller en rigtig god kamp. Jeg synes, det er et godt valg at give Tonali starten. En, der kan holde lidt bedre på bolden end Sean Longstaff. Jeg føler virkelig, at det er godt set. Jeg føler også med Rodri ude, at man så, at der var altså plads på den der Manchester City midtbane. Mm. Jeg føler virkelig, at vi vinder den. I hvert fald de der første 70 minutter. Og jeg slår virkelig ned på, at det kører sig, fordi de to brasilianere derinde sammen med Tonali, synes, de går også til den, og man kan også se det der sydamerikanske. Det bobler lidt for dem i anden leg, ja. Hvor man sidder sådan lidt, for helvede, altså nu skal de lige holde hovedet koldt, eller så kommer der, så er det rødt kort. Men ja, de får den hjem, og det synes jeg er fedt. Jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp overall. Mm. Det synes jeg egentlig er en glimrende indledning. Rigtig, rigtig mange gode pointer, og Tonali og så videre. Rigtig mange af de ting, jeg selv havde hæftet mig lidt ved. Det var også et af de opgør her i weekenden, jeg også havde prioriteret det her tidlige kick-off. Noget af det, jeg lagde lidt mærke til, vi taler ofte om den her hjemmebane, St. James Park og så videre. Det er lidt, at selvom at man kommer bagud på en fantastisk aktion, må man sige, Grealish, der virkelig lægger en hård bold ind, bum, og så Guardiol, der synes, at så må jeg da bare lege i Holland for en dag. Fair play. Men St. James Park giver jo ikke op af den grund. Og jeg synes godt nok, de får ført drengene frem i den her Newcastle-defensiv, som jo har været lidt porøs her på det seneste, og et godt stykke tid. Det ved jeg ikke, om du vil rette mig lidt i. Men det er lidt som om, at det er sgu ikke sådan helt solidt ned bag til. Og alligevel får man ført dem frem. Men lad os lige prøve at adressere defensiven, før vi går op til offensiven, og især en herre, der lige har skriblet under på en ny kontrakt. Ja. Men lad os tage defensiven først.
Kan du føle mig i det der med, at det ikke ser så solidt ud, og måske er lidt mere skrøbeligt, end det har været? Helt sikkert, helt sikkert. Og også lige for at touch på St. James Park, selvfølgelig et fantastisk stadion. Og til dem, der ikke har været der, man skal tage op og opleve det der. Man kan gå inden for popperne direkte ud på stadion, og så skal man gå forbi The Strawberry, en fantastisk pop, der ligger lige ved siden af. Men altså, det er en oplevelse i sig selv, og man kan føle det her. Jeg har ikke oplevet noget andet andre steder i England, den stemning, der er på stadion der. Jamen altså defensiven, jeg føler helt sikkert, at den er ikke så solid, som vi har været før nogle af de tidligere sæsoner. Jeg ved sgu ikke helt, om det er vi manglede Botman, så fik vi Botman, nu så er han væk igen, at det skaber for meget usikkerhed dernede. Det er ikke fordi jeg skal være hård ved Dan Byrne, men jeg føler virkelig, at han var bedre ude på den venstre bak der. Jeg synes godt, han kommer lidt akavet. Jeg synes faktisk, han spiller en god kamp den her kamp. Det skal jeg give ham. Det er nogle af de lidt andre kampe her i starten af sæsonen, hvor der synes jeg sgu ikke, han har set alt for god ud ind i midten. Det har helt sikkert hjulpet, at Chiara kommer tilbage. Det var helt, helt forfærdeligt uden ham, ikke? Og så synes jeg, at baksene, det svinger sgu lidt. Så spiller højre side en god kamp. Så spiller de en lortekamp, så spiller venstre side en okay kamp. Jeg tænker også, vi toucher lidt ned på det her lidt senere også med omkring alt det her polemik, der har været hen over sommeren med Trippier, Gordon, skal Eddie Howe være landstræner og alt det her, som jeg også føler spiller rigtig meget ind på den sommer, vi har haft og den start, vi nu er kommet i gang med, plus alle skaderne. Men det der baks, jeg har sgu lidt svært ved at lure den. Altså, jeg synes faktisk også, Lewis Hall spiller hans bedste kamp for Newcastle indtil videre på den venstre bak. Men jeg føler sgu næsten, at man skulle smide Dan Byrne derud igen, og så ind med Lloyd Kelly i det centerforsvar til Botman kommer tilbage. Ja. Det er jo sådan en mærkelig transitionsfase, som Newcastle er inde i, netop fordi I startede som lyn og torden, og nu er det slet måske til at finde jer til rette i det nye setup. Den her kamp, synes jeg også, var mærkelig på en eller anden måde, for I sad ret tungt på det i første halvleg, dominerede City, men så var det som om, I ikke kendte besøgelsestiden og slog til, når I fik de muligheder. Jeg synes, Jacob Murphy traf nogle rigtig dumme beslutninger, når det var, han fik bolden derude i højre side. Og defensivt må det bare ikke ske, det her med, at du giver Guardiola så meget plads, fordi så straffer City der simpelthen. Det gør I skulle have set, synes jeg også, at I kan være tilfreds med det ene point, for det var som om City fik bedre fast efter pausen. Men jeg er enig i dig, jeg kan godt forstå, at man er lidt i tvivl om, hvilke ben det er, man skal stå på som Newcastle-fan, fordi der er så mange lovende takter. Jeg synes, Anthony Gordon spiller fremragende igen, og vildt, at de også får point mod City med Alexander Isak på bænken, men det er som om, at der mangler et eller andet. Mm. Det skal vi nok vende tilbage til. Tak, Jonathan. Der fik du også lige hed op. I er sindssygt gode til at få åbnet for en masse æsker osv. Vi pakker dem lige ned igen, fordi vi skal lige have en æske ad gangen. Du har nævnt lidt omkring den defensive soliditet, og kunne godt tænke dig at se Dan Byrne ude på venstre bak igen. Der er så mange forskellige kald herinde i studiet lige nu, så det er svært at holde hovedet og hale i. Noget af det, jeg dog gerne vil frem til, det er lidt, og som Jonathan også lige fik taget lidt hul på her, det er, jeg tror, at på min vegne, Jonathans vegne, rigtig mange andres vegne, vi har lidt svært ved at finde ud af, hvor vi skal placere Newcastle, og hvordan er din opfattelse af Eddie Howes projekt nu, fordi det er jo også et projekt, hvor man må sige, hold da op, altså op og i sikre sig Champions League-fodbold, og så er man så med i Champions League, og går helt modigt ind til det, nogen vil sige, bimlende naivt og ryger ud i gruppespillet, ikke? Og taber det helt på gulvet, fuldstændig vanvittigt, men sikkert eventyr over efteråret, så ned på en syvende plads og ender under Chelsea, der ved Gud har haft en vanvittig sæson forinden med alt det, der sker hos dem osv. Så hvor er det, vi skal placere jer i den her tabel, ud over hvad pointantallet ligesom siger? Ja, jamen jeg tror også, at jeg vil også sige her, at starten på den her sæson har også mig lidt, hvor fanden er vi bare hen, hvor ender vi? Der var selvfølgelig en masse punkter, vi lige kunne slå ned på der, jeg føler, at den sæson, hvor vi ender som fire og kvalificerer os til Champions League, at det var virkelig sådan en slidet sæson. Vi slidte og slæbte for hver eneste point, og det var bare det var umuligt at score. Det var solidt defensivt arbejde, der bare gjorde, at vi hentede de point. Jeg føler lidt, at
at hvis vi skal have en rigtig god sæson, den her sæson, føler jeg lidt, at vi skal tilbage til det. Ja. At vi skal være dem, der er utrolig svært at spille med. Jeg tror, down the road skal vi nok blive mere fremadstormende hold og sådan noget. Der er også lagt i kakkeloven til det med nogle af de indkøb, der er købt og spillere. Jeg føler bare, at man skal heller ikke pace det for meget. Jeg føler, at vi skal stadigvæk være solidt defensiv nordengelsk hold, der kæmper røven ud af bukserne for hvert eneste point. Og det er jo spillere, som vi ser på midtbanen, Bruno Guimarães, der opiler alle, både holdkammerater og tilskuere, og virkelig er blevet den her, altså symbolet på at der kan altså også godt komme spillere fra de varme lande og falde ind i den her meget traditionel arbejderklasse filosofi vi har op nordpå. Men altså, jeg føler virkelig, at vi går en god sæson i møde. Vi er snart over nogle meget kritiske skader. Spørgsmålet er, om vi kan holde dem skadesfri. Jeg synes, transfervinduet har også været, så jeg håber lidt, at der er rum i januar til os at gøre nogle ting. Mm. Ja, der var lidt PSR i sommer. Ja, som også fyldte rigtig meget. Ikke? Ja. Altså, jeg følte faktisk i modsætning efter vi er blevet købt, at der ikke har været så meget polemik ude i krone, men det føler virkelig, der var meget den her sommer. Og det har ikke været godt for nogen. Nej, men vigtigt at holde fast i Bruno Guimarães. Han er gået hen og blevet en kulturbag. Jeg synes også, det Tonalis comeback efter den der lange karantæne har været virkelig, virkelig positiv. Ikke? Så I har altså en stamme, der er bundsolid. Men I er også bare ramt af uheld med alle de her tilbagevendende skader. Det er jo helt vildt, at det bare fortsætter. Ja, der føler jeg også, at man skal kigge lidt ind af og lidt, som vi også snakker om, at man skal kigge lidt ind af på, hvad er der bagved, end det vi kun ser på. Der skal laves nogle tiltag i kulisserne, som er jo også noget af det, jeg virkelig håber, efter det her opkøb, at det er noget af det, de prioriterer. Det er også det, jeg hører på vandrørene og sådan noget, det er noget, de går meget op i, at vi skal have det her akademi og faciliteterne opgraderet, så det bliver state of the art. Og det tror jeg virkelig vil gavne, at alt det bagvedliggende spiller max, og så kan man bygge på. Og jeg føler virkelig, at der er kommet nogle gode spillere ind, og også de rigtige. Jeg føler ikke, at der er blevet købt nogen, hvor man tænker, det er totalt fejlkastet, det der. Så ja. Rekrutteringen er i orden, nævner du, og så videre. Du drømmer lidt om noget mere, kan jeg godt fornemme, og glæder dig også lidt til januar der. Lad os se, hvad Newcastle kan finde ud af med både regler og budgetter og PSR-regler og mig i et vist sted. Nå, det er nemlig ikke det, jeg vil frem til. Nu kan vi ikke udskyde den længere. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at tale med dig om en lidt sjov uge eller weekend, når man vil, for den gode Anthony Gordon, ja, som jo altså forlænger med Newcastle efter at være blevet rygtet, jamen både det ene og det andet sted hen, en fuldstændig vanvittig historie, der fik noget luft under vingerne, var jo blandt andet en form for byttehandel, hvor Liverpools Joe Gomez skulle til Newcastle, og Anthony Gordon skulle så til Liverpool, og der er jo selvfølgelig også en forhistorie med Anthony Gordon og så videre, og det gav rigtig fin mening, bortset fra, at det var jo noget fra en FM-gemmer, der var gået helt vildt. Ikke? men hvis vi skal fokusere lidt på Anthony Gordon her, hvor vigtigt er det, at han har forlænget med Newcastle og nu fortsat er en del af truppen? Det er vanvittigt vigtigt. Altså klart en af de bedste spillere siden han er kommet til. Jeg skal gerne indrømme, at jeg havde sgu ikke meget fidus til ham, da de købte ham ned i Everton. Altså jeg tænkte sådan lidt, okay, det er fandme fejlkastet det der. Men altså, han har bare gået til det med gå på mod, og det er sjældent, jeg sidder med følelsen af, at når de går fra banen, at han er den, hvis ikke Bruno, der har kæmpet allermest. Sådan lidt ligesom Almiron har været i mange år. Det der med, at virkelig bare knokle røven ud af bukserne, så kommer man altså langt. Altså bare med det, ikke? Det er sindssygt vigtigt, at han har forlænget også. Han har også givet et ekstremt følelsesladet interview efterfølgende, at da han gik på banen og så det der kæmpe banner, at det betød så meget for ham og hans familie, der var på stadion.
stadion. Og det man må bare sige, at han er så vigtig for klubben. Har holdt sig nogenlunde skadesfri, også virkelig vigtig. Og man kan mærke, at han har bare gjort en impact altså fra day one. Jeg synes så, at nu spiller han på toppen her. Jeg ser ham klart på kanterne, altså, og jeg er ikke, jeg er lidt imod det der med de der rigtig gode kantspillere, som fordi det fungerer på kanten, så smider man dem på spidsen, når man ikke lige når de andre er skadet. Jeg ved sgu ikke helt hvor jeg er, lidt ligesom Jerry Bowen i West Ham, som Rashford i United. Ja. Sådan også føler også er klart bedst på kanten, men man så også med Jerry Bowen, spillede en vanvittig sæson, scorede jo, det ved jeg ikke, 11 kasser fra den der højre kant, så blev han smidt op til 9, og så nettede han jo ikke i, jeg ved ikke hvor mange kampe. Jeg synes der er også noget pres at lægge på spillere som det der, men altså han løser jo, og han løber solen sort, og det må man må bare give ham det, for os tilkendt straffesparket der. Lige det. Præcis, det var nemlig en rigtig vigtig pointe, at det er jo lige præcis den situation er for mig meget det, der indkapsler Anthony Gordon i Newcastle, og det skal ikke forstås som i, han er rigtig god til at løbe ind i keeperen og trække et straffespark. Det er altså ikke kun sådan, det er netop den her arbejdsgiver, og så den kvalitet, der ligger i, at han er en konstant trussel i et bagrum, og man skal lige præcis give ham en halv meter, så står man altså lige pludselig med både det ene og det andet i postkassen. Det, jeg gerne vil sådan helt afslutningsvis lige høre dig, Simon, det er selvfølgelig, hvad Newcastle, så fik vi en tidlig forsmag på, at der blev kæmpet for et hvert point, nævner du, og der var ingen, der kunne score mod jer, og så videre. Så får vi sidste sæson, nu er vi på den tredje sæson, og ja, det er måske stadig lidt svært at prøve at placere. Så hvad, da du blev spurgt, og da du måske også satte din gæt på, hvad tabellen ville sige, når sæsonen var forbi, hvor havde du Newcastle hen i tabellen? Hvad er det, vi skal holde op på, når vi skriver 1. juni? Jamen, altså, jeg føler jo, det der 5., 6., 7. plads, det er, jeg føler ikke, vi bliver ikke 4 i år, det gør vi ikke. 5., 6., 7. vil være rigtig, rigtig godt. Jeg føler, det er, så tror jeg også, at alle er tilfredse. Det er klart, det er jo drømmen også nu her med den situation, vi er i, at det er deroppe omkring. Og jeg føler også, at vi begynder at lægge truppen til, og jeg føler, at der sidder faktisk nogle rigtig gode, at vi har en spiller som John Longstaff på bænken. Jeg synes, det begynder at vise skitserne også til at truppen er på vej i den rigtige retning. Så jeg drømmer om, at det er der, vi er de næste 5 år, hen over de næste 5 år. Ja, vi kommer ikke til at kæmpe mere om mesterskabet hen over de næste 5 år. Det skal ikke gå så stærkt. Det skal være en sund vej, og vi skal købe de rigtige spillere. Og om Eddie Howe er den rigtige mand for det, det kan vi også diskutere. Okay. Jeg er utrolig glad for ham og sådan noget, men om han kan lægge mere på, end han har nu, det kan jeg godt have min tvivl om. Okay. Ja, altså Newcastle skal sigte efter at spille Europa hver eneste sæson med de midler, de har, og også fordi barnet er blevet sat så højt efter den første sæson. Jeg tror, Eddie Howe, han bliver landstræner, og det må måske være meget fint for begge partnere, men ligesom kan ikke nulstille, men i hvert fald vende en manager, som måske også har en anden tiltrækningskraft i forhold til de profiler, man kan hente. Helt sikkert. Okay. Sidste spørgsmål, ikke? Ja. Og jeg ved godt, det kan virke lidt ugudeligt, men du må tage din bedste mening, ikke? Ja. Håber du, at Sunderland rykker op? Helt vildt. Jeg har faktisk glemt, at jeg vil kommentere det. Jeg har et lille øje på Championship mere end nogensinde. De er virkelig på vej tilbage, og kado til dem. De har været langt ned at vinde. Altså, der er ikke noget, jeg hellere vil, end at Sunderland rykker op. Altså, ja. det er de fedeste opgør. Altså, så ja. jeg sidder bare og krydser, at ham Bellingham der, han lige tager noget af brorens stjernestøv og bare fyrer den derudad, fordi at, det vil kun være godt for Premier League og de kampe, vi har i ligaen. Helt enig. Altså, det er... Som man hørte det med, ikke? Ja. Og igen. Og jeg skal overse... Altså, når det sker, skal jeg overse hver kamp. Altså, det er... De er så fede, de kampe. Ja. Enig. Var det i begyndelsen af året her, det her kalenderår, at I mødte mig, var det i koppen? Ja, det var det. Det var i koppen. Jeg kan ikke lige huske, hvad for en af dem det var, men det var i en af kopperne, hvor det også bare var en kongekamp. Altså, det har jeg desværre ikke overset, men det var virkelig, virkelig. Det var i FA-kop, Thomas Gravgaard inden, nemlig. Ja, det kan jeg godt huske. I vandt suverænt, ikke? Ja. Der, ja.
Så det var, ja, men jamen, jeg tror du har ret i, at det, Eddie Howe er et rigtig godt bud. Jeg synes også, han er et rigtig godt bud til at være landstræner. Jeg ser ikke altid, at bare fordi man er en god klubtræner, kan man være en god landstræner, eller vice versa. Men jeg føler også, at han passer rigtig godt ind i det, og så håber jeg, at der kommer en god profil, der kan tage holdet til næste niveau, uden at det skal være sådan en kæmpe trænerprofil. Det føler også en postgang for tidligt. Mm. Men jeg håber, der kommer en fornuftig ind. Simon, hold op. Hvor har det været en udsøgt fornøjelse at få besøg af dig. Det bliver ikke sidste gang, at vi får inviteret dig til noget Newcastle-snak. Fantastisk. Tusind tak for at lægge vejen forbi. Og hey, tusind tak for lige at tage røven på os med de der uger. Altså, det var sgu en stjernestund her i showet. Vi skal lige have et billede af det, så folk, der ikke ser os på YouTube, også lige kan se, hvad så du ved, hvad du skal kravle ind i hans hjem efter, når du er ind med KB. Hvor fanden du har en god indbo for sikkert. det har jeg. Tusind tak for besøget. Velkommen. Et lille postkort her fra Sydens Sol og fra den anden side af jorden, fra Mauritius, og en hilsen til jer derhjemme. Også jer i studiet. Gutter, jeg vil bare for en kort stund afbryde og snakke lidt om Liverpools kamp lørdag aften, for det fik jeg jo muligheden for, da Daniel han skrev til mig, gider du ikke, når Liverpool spiller på lørdag, hvis du skal se kampen, så lige kom med et recap og lige fortæl lidt om dine tanker efterfølgende. Jeg sagde jo selvfølgelig jo med det samme, og det uden at vide, om jeg overhovedet kunne se kampen, fordi min streamingtjeneste hernede, den virker jo selvfølgelig ikke, når man er så langt væk hjemmefra, åbenbart, selvom vi betaler i dyre domme for at kunne se vores Premier League, så var det altså ikke tilfældet. Så jeg måtte ned på en lokal beværtning er endda så meget sagt, en lokal restaurant hernede, og spørge om lov, eller faktisk spørge i første omgang, viser I overhovedet kampen her på øen? Han peger sig over på væggen, viser mig en Liverpool-plakat, der hænger, og så var den gedde ligesom barberet. Han sagde, kom herned og spis noget mad, drik en fadøl, så tænkte jeg, ved du hvad, det kan jeg godt klare. Så det gjorde jeg lørdag aften, og jeg havde glædet mig rigtig meget til det her opgør mellem Wolverhampton og Liverpool. Og det havde jeg jo selvfølgelig, fordi lørdagen var forløbet, som den var, med Citys pointtab op i Newcastle i det tidlige kick-off med Arsenal, der havde store problemer. Men uagtet af, hvordan Arsenal klarede det, så havde Liverpool det i egne hænder i forhold til at gå top of the league og sætte stor tyk streg under Arne Slots flotte start i klubben. På trods af det her fuck-up, man havde mod Nottingham Forest for bare få uger tilbage, jamen så har man jo svaret godt igen. Man har vundet Champions League, man har vundet Premier League, og man har vundet i Liga-koppen op til det her opgør. Wolverhampton derimod, rigtig mange store tab over de sidste 12-18 måneder i truppen. Rigtig mange nøglespillere, der er røget ud, og på trods af, at jeg synes, Gary O'Neill har gjort et godt stykke arbejde med at få dem til at præstere alligevel i større perioder, jamen, så lader det bare til, at det nu er blevet lige den nøglespiller for meget, med blandt andet salget af Max Kilman denne her sommer. Det begynder at være udslagsgivende i resultaterne, og de har svært ved at finde opskriften, så at sige. Så jeg gik ind til det her opgør med store forventninger, og det er på trods af, at Arne Slot ellers op til kampen havde sagt, husk nu på, Wolverhampton har haft en noget sværere start på papiret i forhold til svære modstandere, end vi har haft. Og det må man bare sige, at den der måde lige at dæmpe forventningerne på, det var nok meget fornuftigt. Det var ikke noget, jeg havde taget med. Jeg havde 5-1 i fixtures, 1-5 til Liverpool på Molineux. Og det blev det i den grad ikke. Liverpool havde store problemer i det her opgør. På trods af, at man vinder 2-1, så startede det endnu en gang rocky. Det startede krusende, hakkende, skrantende, nærmest sådan sløset og arrogant i boldomgang. Og det er bare efterhånden blevet et tema i måden, hvorpå Liverpool starter fodboldkampe på. Det er noget, vi kan spore tilbage til tiden under Jürgen Klopp, og faktisk dybt ind i hans tenure, nærmest to sæsoner tilbage, noget deromkring. Og jeg ved ikke, hvad det er. Er det en mental brist? Er det noget med måden, spillerne sættes op på? Er det, jamen, jeg ved ikke, hvad det er for en stemning, der ligesom breder sig i truppen, men man kan ligesom slå ned på mange spillere og deres måde at kombinere igennem på, deres tændthed fra start af, og det virkede bare som om, at Wolverhampton i tændingsniveau, i intensitet, i kombinationsspillet var ovenpå i første halvleg. Men man er bare ikke meget bedre i Wolverhampton i øjeblikket og kender ikke sin besøgelsestid, og derfor kommer man ikke på tavlen i første halvleg. Det gjorde Liverpool derimod. På trods af en dårligt spillet første omgang, jamen så kommer Shota, han fighter sig til baglinjen i slutningen af første omgang, slår en ind med sandhjernet, Konaté kommer flyvende, en Konaté, som jeg synes, på trods af, han har en stor fejl ved det udlignende mål, jamen så synes jeg, han har haft en rigtig lovende sæsonstart. Konaté er en fremragende spiller, det tror jeg ikke, der er mange, der betvivler, men i Liverpool-kredse er det store spørgsmål, kan han nedsætte sin skadesfrekvens? Fordi kan det, så synes jeg, at den her sæsonstart, og også bare når han har været på toppen i sin Liverpool-karriere, har indikeret, at han har niveauet til at blive den faste partner til Virgil van Dijk inde i hjertet af Liverpools forsvar. Han laver de her vigtige mål, han scorer også et fremragende et af slagsen nede i Milano i Liverpools første Champions League-kamp under Arne Slot, og det lover rigtig godt.
Men herefter kommer Oliver Hampen altså fortjent tilbage i kampen, udnytter en lang række fejl i opspillet til målet hos Liverpool, som man går ned og eksekverer på, scorer til 1-1, kommer tilbage i opgøret, og pludselig så levede Molyneux for alvor. Liverpool har så måske deres bedste moment i kampen, da man i de næste 3 minutter formår at sætte Wolverhampton under pres, noget man ellers ikke formår i særlig mange perioder, ellers i kampen kommer op for presset på og får altså skubbet nok på til, at Shorter han bliver nedlagt i feltet, og korrekt, synes jeg, straffespark. Mohamed Salah, på trods af en frustrerende kamp af ham, hvor han var en af dem, der var rigtig sløset i sin boldomgang, blandt andet på en friløber i anden halvleg, hvor muligheden var der for at løbe ned 2-1 ned mod en sortspillende Sam Johnstons mål, jamen så vælger han det forkerte tidspunkt, har ikke den rette timing, og opsummerer for ham, hans kamp, Liverpools kamp, at han lægger den på det forkerte tidspunkt, og slet ikke spiller chancen stor nok. Men udover det, så bliver det altså ham, der får pletten, afgør tingene for Liverpool, og en slutprodukt, og evne til at afgøre sagerne for Liverpool, den er bare eminent og slet ikke til at pille ved, og endnu en gang blev han manden, der stjal overskrifterne fra Liverpool på Molyneux. Arne Slot og Liverpool har fået en fremragende start på sæsonen, på trods af en sløj præstation lørdag aften. En af dem, der dog kunne være sin indsats bekendt, det var Ryan Gravenberg. Og jeg så godt kunne tilstå at joke lidt med ham efter kampen, om at det skulle have været ham, der var man of the match, men det kræver lige, at han udrydder sådan en koncentrationsvæk, som han havde ved det udlignende mål. Ryan Gravenberg har nemlig været en revelation for det her fodboldhold. En kæmpe fornøjelse som Liverpool-fan at se, hvordan han har gjort tvivlere til skamme, mig selv inklusiv, fordi jeg havde det svært med at se, hvordan han skulle udfylde det her sekserhul, som jeg synes, der er på Liverpools hold. Og spørgsmålet er, om det er et, der stadig er der, når vi gør status på efterårssæsonen, men jeg synes stadig, at der er nogle tests, som Ryan Gravenberg skal igennem. Som sagt, Slot sagde det her med, at Liverpool har haft et nemt program på papiret. Det synes jeg også, man har haft. Jeg synes, Gravenberg har været god i de kampe, hvor man har kontrolleret spillet, hvor man har siddet på modstanderen og har haft et bedre hold, ligesom været gået ind til kampen som favoritter. Jeg glæder mig til at se, når man skal ud og møde et højtflyvende Chelsea-mandskab, blandt andet på den anden side af landskabspausen, når man skal en tur til Emirates og møde Arsenal i runden, der følger, og når man skal møde City i november. Det er ligesom der, hvor de store test, der resterer, er for Gravenberg, og så selvfølgelig i det videre forløb i Champions League. Så rigtig lovende starter ham. Jeg synes virkelig, han klæder det her Liverpool-hold indtil videre, men der er stadig nogle spørgsmålstegn på den lange bane, om han er svaret for Liverpool på 6. position. Men ikke desto mindre. Wolverhampton stadig store problemer. Arne Slot har fået en fremragende start på sin Liverpool-karriere, og på trods af denne her fuck-up mod Nottingham Forest, så har svaret været fantastisk efterfølgende. Liverpool ligger top of the league, og jeg har som bekendt haft meget værre weekender, end den vi lige har gået igennem. Nu vil jeg smide resten af de kloge ord tilbage til drengene i studiet, så vil jeg ønske jer en rigtig god resterende del af PL-show, og en fantastisk uge. Jeg er sikker på, at min bliver rigtig lækker. Vi ses i næste uge. Ja, sådan kan man jo altså også sende et postkort. Ja. Et meget langt et, men det er tydeligt, at top of the league-statusen, den bliver nyt i allerhøjeste grad. Og tillykke med det fra din side, ikke? Absolut, ja. Jamen, den perfekte start for Arne Slot. Ja, så var han ikke, Erik, 2,0. Det var han ikke, nej. Ikke indtil videre. Ikke indtil videre. 6 runder. Ja. Nogle andre, som altså også har guldhåb og guldaspirationer, det er jo selvfølgelig Manchester United. Dem har vi taget. Sluk den PlayStation. Vi skal videre. Det er meget fint, at det nye AFC herude, men vi skal altså videre. Det er selvfølgelig The Gunners. Det er jo Arsenal, som jo lige pludselig fik et mindre chok, efter at det gik så godt, og så endte det alligevel lykkeligt til sidst. Lad os tage deres opgør mod Leicester. 4-2 ender den hjemme, men Jonathan, hvad synes du var det smukkeste mål? Var det Kai Havertz scoring, eller var det James Justin scoring? Ah, det må nok være sidstnævnte. Okay. Manden med et af Premier Leagues fedeste navne. Altså, out of nowhere, at en forsvarsspiller lige pludselig scorer 2 mål mod Arsenal på Emirates. Hvem skulle have troet det med den her meget, meget solide defensiv, det ellers har? Et virkelig, virkelig bizart kampbillede. Fordi hvis du tager alle statistikkerne, så viser det også, at Arsenal sad tungt på spillet. Ikke? 75% boldbesiddelse set over alle 90 minutter. Leicester skal være rigtig glad for Mads Hermansen i det her opgør. Han spiller fremragende, laver den ene klasseredning efter den anden. Men det var lidt som om, at Arsenal fik lullet sig selv i søvn. For de fører 2-0 ved pausen, og alt er mega komfortabelt. Og så skal der bare ikke særlig mange af de her swipsere til. Og så selvfølgelig en kongekasse af James Johnson, før det lige pludselig står 2-2. Og så fik de travlt med at jagte sejren til sidst, ikke? Og det lykkedes så selvfølgelig. Det var en af grundene til, at Arsenal de også byder sig til i den absolutte top her af tabellen. Ekstremt underholdende. Jeg misunder dem, der så kampen på lægterne, fordi det må virkelig have været underholdende. Ja, også fordi, altså, fik vi noget af den der spænding, som jo af og til
når man er et guldhungrende mandskab, og når man har ligesom lagt hvad kan man sige, planen for at gå ud og så få hede det mesterskab, som man hungrer efter. Mm. Det er altså 20 år siden plus nu, at man sidst havde den fornøjelse, den her fuldstændig udødelige sæson, som formentlig aldrig nogensinde vil blive gentaget. Lad os se, historien har det jo med at overraske sin ny og næ. Men i hvert fald længe siden, man har lagt sporene, man har hentet de rigtige personager osv. Så selvom man er på vej mod noget, og det man gerne vil have, det er slutfases, og det selvfølgelig er at ligge øverst efter 38 runder. Det giver sig selv. Det er børnelærdom. Så vejen derhen må jo godt have et par sving på kurven, og må gerne kunne lidt ekstra osv. Og det her opgør, tror jeg, ikke rigtig mange Arsenal-fans. Frustrationen til trods over, at det ikke bliver lukket noget tidligere, og at der står en Mads Hermansen. Men den kommer til at smage rigtig, rigtig sødt, den her sejr, fordi at det er på den måde, det er. Og noget af det, som jeg gerne vil fremhæve i en kort gennemgang, egentlig bare her, Jonathan, det er en spiller, som vi har talt lidt om det der med, hvad er det, der skal til for at vinde guld? Det er selvfølgelig, at alle skal spille op til i hvert fald 9 ud af 10, 10 ud af 10. Man skal virkelig stå tidligt op, lave sin lektie og spise sin havregryn for at sådan gå op og matche Manchester City i det hele taget, og så det ræs, der er oppe i toppen af tabellen. Men vi har talt lidt om, at Martinelli var gået lidt i stå, eller i hvert fald ikke rigtig ramte de høje noter, som han havde tidligere. Hvor var det dog en fornøjelse at se ham komme på måltavlen her, og forhåbentlig give ham det boost, som der skal til for, at han for alvor kan folde sig ud igen, fordi han har lidt været, og det er sagt lidt hårdt, fordi altså, han leverer jo langt hen ad vejen, det han skal, men det har ikke rigtig været op på de der høje navler igen. Hvor er det fedt at se ham score i opgøret. Ja, 100. Jamen, det er super vigtigt, og du har jo brug for, at spillerne, hele truppen, de byder ind på de forkerte, eller forkerte, på de forskellige tidspunkter i sæsonen. Ikke? Jeg hæfter mig også ved Andre Trossard, som indtog den her skurkerolle mod Manchester City med det røde kort, han igen kommer på tavlen. Det er super vigtigt ligesom at få vasket den her skuffelse af sig. Så kæmpestor cadeau til dem. Og man må bare sige, ja, den kommer til at smage ekstra sødt, især fordi Manchester City smed point igen. Ikke? Mm. Så lige pludselig så er der altså åben for at indtage den her første plads, som Liverpool desværre for ellers andre indtager nu. Det bliver en lang udsendelse. Ja, det er en lang udsendelse. Altså, først bliver du skudt fuldstændig under brædderne af Johannes, og postkort for Clark, og jeg ved ikke hvad. Men i hvert fald for Arsenal vedkommende en 4-2-sejr. Yes. Ja, og det er nemt også ligesom at være kritisk over for det her, fordi selvfølgelig skal Arsenal rydde bordet hjemme mod Leicester. Det siger sig selv, hvis det er, du gerne vil blive mester. Men der har været lidt kurve på tråden. Ikke? Vi så det også mod Atalanta, hvor de måske var lidt heldige at slippe fra Bergamo med et point. Men der kommer bare de her udsving i løbet af sæsonen, især fordi at kampprogrammet det er så tæt pakket. Ikke? Ja. Og det viser, at der stadigvæk er en helt unik mentalitet i Arsenal, at de alligevel formår, ikke bare med et mål, men med to mål faktisk, og cementere sejren til allersidst. Ja, og så kan man jo heller ikke komme udenom, hvis vi lige skal til Arsenals uge, og jeg er så idiot til at udtale nogle navne, men jeg håber alligevel, Nwaneri, er det sådan, det udtales, tror jeg. Yeah. Men i hvert fald fuldstændig fantastisk stor uge for det her helt unge Arsenal-talent, som vi jo altså er blevet fortalt om i, jeg ved ikke hvor lang tid. Og nu får han altså chancen her midt uden, jeg tror det var mod Bolton, ja, 5-1-sejren, hvor han altså kommer fra måltavlen, og jeg ved ikke hvad. Men det her med, det har været et af kritikpunkterne mod Arteta's Arsenal, har været lidt, ja, men hvor er det, at det der selvproducerede, hvad kan man sige, talentmaskineri, det kommer ind i billedet. Hvor er alle akademidrengene? Hvor er det her store fortælling om det? Jamen, her er der for eksempel en del af fortællingen. Bare lige værd at få med som en lille note. Absolut. Ja, absolut. Jonathan, bare helt kort for Leicesters vedkommende. Lidt skuffende, kan man jo sige, når man får til på 2-2, eller hvordan tænker du om det? Ja, selvfølgelig er det en bet at smide point ud mod Arsenal så sent i opgøret, men set over alle 90 minutter, jeg nævnte også de her statistikker i starten af opgøret, så er der bare ikke noget at komme efter. Der er klasseforskel, og det er en klub, som kommer til at og skulle kæmpe for at undgå nedrykning. Så det er den klassiske historie om, at af og til kan man komme i en position, hvor man kan overraske, men når man så ikke gør det, så var det alligevel bare en gratis omgang. Er det sådan, den skal arkiveres? Ja, lidt måske. Men jeg synes også, altså hvis vi skal fremhæve noget af det positive ved Leicester, så har de jo kvalitet i truppen. Jeg synes, James Justin var en af de bedste for Leicester sidste gang, de var i Premier League, og han får da i hvert fald lige slået sit navn fast i det her opgør. Ja, det handler det jo også om. I hvert fald et Leicester-mandskab, som for nuværende er overstregen. Lad os se. Vi har altså et mandagsopgør, som endnu ikke er spillet, så meget ændrer sig. Det er tæt i bunden igen i år. Det, altså nu må vi se, ikke også? Vi har været meget efter de her oprykker, men der er jo, altså hvis du ser på det, så er det kun en af dem, der ligger under stregen indtil videre. Ja. Skal vi lave et PL-tjeng, så Southampton får en sejr? Ja, lad os da det. Ej, fantastisk sejr til Bournemouth. You're welcome, Saints. Nå,
Jonathan, vi skal lige lynkort forbi Brentford, der altså har det med at lyne tidligt i opgørende, og så er der lang vej hjem. Ja, det er der. Jamen, fantastisk. Jeg tror, det er tredje kamp i streg, ja, hvor de scorer inden for de første 2-3 minutter. Jamen, det første minut er helt vildt, og det er jo noget nyt, som de har tillagt sig. De altså ryger i struben på modstander med det samme, men de mangler netop at få lukket det her opgør, ikke? Og West Ham er virkelig slow starters under Julian Lopetegui, og han fik så ligesom omkalfatret nogle af de her ting, det taktiske kortbelys, som rystede her i pausen, og så fik de lidt bedre styr på det, ikke? Og så igen er det bare en af de her West Ham-legender efterhånden, vil jeg sige det, Sucek, som træder i karakter, når det er, at de står rigtig slemt til. Super vigtig point for dem. Vigtigt, at de får stoppet blødningen. Også for Brentfords vedkommende, ikke? Fordi hvis det var, at de ikke havde fået point her, så havde der altså været 3 nederlag på stribe, og så kan det lige pludselig sætte sig mentalt. Men jeg vil sige sådan, Det er stadigvæk to hold, der kæmper lidt med at få gang i maskineriet, ikke? Brentford startede super lovende. Jamen, Brentford startede super lovende i Premier League, men altså et point de sidste 3 kampe, det taler også et tydeligt. Så overordnet spørg. Har de svært ved at få maskineriet i gang, fordi i kampene har de jo ikke problemer med at få maskineriet Nej, i gang. Nej, det er det, men det er jo det der med at holde kadencen alle de 90 minutter. De har jo chancerne for os at komme på både 2-3-0 i det her opgør, men dem griber de altså ikke. Og for West Ham er det altså ekstra vigtigt efter en rigtig, rigtig sløj periode. Vi så det i sidste weekend, hvor Chelsea og Nicholas Jackson havde a field day mod netop West Ham. Og så vi det altså også her i midtugen, hvor de også blev reddet fuldstændig over af Liverpool i Carabao-koppen. Jeg sad i hvert fald og holdt ekstra meget øje med, hvad er det Lopetegui, han kommer til at gøre her. Men et enkelt point må jo sige at være trods alt godkendt i en svær tid, men man skal jo stile efter den sejr over Brentford i forhold til det, man stiler efter sådan ambitionsmæssigt. Helt klart, og det er sådan nærmest gået hen og blevet en West Ham Classic, efter de rykker over til London Stadium, at det er sådan en stor klub, en spe, ikke? Men der er for mange setbacks, og jeg tror langt de fleste er enige om, at det var rigtigt at skille sig af med David Moyes, fordi der var bare ikke mere, han kunne få ud af den her trup. Men den begyndelse, de har fået under Lopetegui, og med mange af de her store navne, som slet ikke ligesom er steppet op, det synes jeg er småbekymrende, ikke? Og så kan man sige, okay, Mohamed Kudus var jo for mangens vedkommende, eller for mit vedkommende i hvert fald, klart West Ham's bedste i de første 45 minutter. Det kræver også balls, og så flå ham ud i pausen, ikke? Og det var jo så tydeligvis det, de havde brug for at få noget mere ro inde på midten af banen. Og det kan Lopetegui. Han er jo en dygtig træner, ikke? Men der skal virkelig til at være noget fremdrift i spillet, synes jeg. Ellers så kan det gå meget, meget hurtigt den anden vej. Ja, og hvis vi lige tager en hurtig overflyvning i forhold til netop West Ham, som jo altså ligger på en 14. plads. Det er jo ikke fordi, at det er mere alarmerende end som så. Sæsonen er stadig ung og så videre. Men der er jo et must-win opgør i næste runde, hvor man hjemtager imod Ipswich. Altså, man må ikke gå ud og svigte der, fordi derefter så står den altså på et par rimelig heftige omgange efter landskampspausen, så har vi altså en udebanetur til Tottenham, og så hjemtager man imod Manchester United, der vil jo gøre alt for at få point med fra netop London og omegn. Så Lopetegui, han er stadigvæk under scrutiny, eller i hvert fald en del af vores, hvad kan man sige, watchlist i forhold til, hvad det er, der skal ske der. Ja, men helt klart også blandt fansene, fordi han var jo blevet hentet ind, fordi han er et større navn end David Moyes, og man har en forventning om, at han kan få mere ud af de her rigtig, rigtig dygtige spillere, og det her bare ikke viser indtil videre. Ja, okay. Men flere ord omkring Brentford og West Ham. Det var en kort overflyvning, det havde vi lovet hinanden, fordi vi skal have plads til rigtig mange forskellige ting. Nej, lad os bare tage det positive og sige, jamen godt for begge hold, at det ikke er dit ned. Lad os alle være venner. Sådan. Men Mbumo, fremragende. Kan man mærke, han er gået på rokamp her? Ja, det er det. Ja. Det er det. Ej, yes. jeg må bare sige, jamen kaster min kærlighed igen på Brian Mbeumo, ikke? Kæft, han er altså. Han har lige løftet sig et niveau. Er virkelig, virkelig dygtig teknisk. Også et svært mål, ikke? Han får scoret for anden runde i træk. Det er utroligt, at de bare kan blive ved med det Brentford med at udvikle de her angriber. Ja. Det kan sgu noget. Ha' den af. Det kan noget. Er det ikke lidt koldt, han? Det er mega koldt. Så trækker lidt. Ja, men det er fordi, det er blevet efterår. Nej. Det er fordi, vi skal tale om Cole Palmer. Okay, ja. Du skal, Clark har sagt, du skal stoppe det der med næsen der. Så gammel er du ikke nu. Nå, det er jo. Altså. Vi skal tale om Cole Palmer. Ja. Hold da. Amen. Okay, Jonathan, jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Så jeg tror bare, jeg tager den fra begyndelsen. Cole Palmer, ikke? Ja. Han er noget af det mest vanvittige, jeg har set i Premier League nogensinde. Og det skal forstås rigtigt. Det er, når jeg kigger på hans statur, når jeg kigger på ham som sådan, så er der ikke noget i mig, der sådan tænker umiddelbart, ved sådan at first sight, det første blik, man kaster på ham, tænker, her har vi en world beater. Mm. Men når han så får bolden i fødderne, ikke, så sker der ting. Han er magisk. Hold
kæft en halvleg mod Brighton. Første spiller til at score fire mål i en enkelt halvleg i Premier League. Det er jo for sindssygt. Ja, det, nå, men apropos det der med den fysiske statur, man ser jo lidt det samme med Luka Modric i sin tid, ikke? Jeg mener, var det Brøndby, han var til prøvetræning med, og sagde, ham der, han er sgu forklaret, han bliver aldrig til noget. Og det er det, der gør fodbold så fantastisk, ikke? At det er ligegyldigt, hvordan du ser ud, hvor høj og hvor lav du er, så har du altså noget at byde på, hvis det er, at fødderne og arbejdsindsatsen ellers er ordentligt, ikke? Ja. Det er utroligt, at man kan snakke om, at en spiller til 50 millioner pund, det er et røverkøb, men det er det jo. Altså, det er sjovt, du nævner det, ikke? Jeg kan ikke lade være med, som en del af mine forberedelser, er jo selvfølgelig, jamen altså, at få set kampene og få så meget med, som man overhovedet kan, af både statistikker og facts og alt muligt andet. Men jeg elsker også at gå på rov i fanfora og alt muligt andet, og se, hvad de, hvad kan man sige, de ægte spectators, de ligesom har at sige til både opgørende og alt muligt andet. Jeg faldt over en kommentar, ikke? Som jeg bare synes, altså nailer Cole Palmer fuldstændig rigtigt her, ikke? Der var en, der skrev, det burde blive tilføjet anklagepunkterne for Manchester City, at de solgte Cole Palmer så billigt. Det er ikke engang løgn. Det er en forbrydelse. At de solgte ham, og jeg kan simpelthen ikke lade være med at trække på smilbollet over det, fordi det er fuldstændig rigtigt. Ja. Den knægt, ikke? Det er altså... Han er en worldie, og det er jo helt vildt, at han var forvist af bænken under EM. Ja. Og nu Gareth Southgate så heller ikke engelsk landstræner mere. Det er måske ikke så mærkeligt set i bakspejlet. Ikke? Ej, ham skal de virkelig være glade for. Og det er jo i hvert fald indtil videre, må man sige, en af de eneste, hvor de bare har ramt bullseye, Chelseas ejerskab med den her signing. En one-man-army, også fordi det var jo en lidt rodet start på kampen for Chelsea, lad mig sige det på den måde. Ikke? Rigtige lovende takter de seneste buer, men det virkede ustruktureret. Masse personlige fejl, det så man også, da Brighton de bragte sig foran, og så gik Cole Palmer ellers bare i gang, og så var kampen fuldstændig lukket og slukket efter 45 minutter. Det var også nogle af dem, jeg så. Dem blev dog gentaget nok. Det var sådan en one-off. Der var flere, der lavede den her, men det var virkelig sådan Cole Palmer 4, Robert Sanchez 2. Ja, altså, ja, det, var, ja, men, det var også overskriften. Præcis, og hvis vi skal tage de danske briller på, så må det da snart være Philip Jørgensens tur. Det er ikke første gang, Robert Sanchez han har set lidt usikker ud. Ja. Ikke? Han kunne have kostet Chelsea dyrt i den her kamp. Ja, men det er simpelthen truskedumt. Nå, men et er en fejlpasning, der ikke sidder. Fair nok. Men på den første scoring? Ja, det er så mærkeligt. Hvad er det, du skal derude? Jamen, det du ligner har, sådan noget seriebold, ikke? Og det, som at se dig. Ja, det er det, ja. Den der karriere, det er der knæskade, ikke? Præcis. Altså. jeg tror, det er menisken igen. Men det er sjovt, fordi noget af det, som Johannes også sagde her lige før, vores Tottenham-ven, at Brighton er jo et af de hold, som også gerne vil spille fodbold. Det vil de. Men når det er, de så taber, hvilket de så eftertrykkeligt gjorde her mod Chelsea, så sidder man også og tænker, at det bare er tæskenævet nogle gange. Ikke? Fuldstændig mangel på defensiv struktur og personlige fejl, der også bare koster dem dyrt. Det er frustrerende. Det kan jeg godt forstå, men alligevel så måtte den gode Fabian Hytteler jo også gå ud og sige, det der, vi står overfor i form af ham der, den høje ranglede verdensklassespiller i her rundt derinde med det skarpe pandehår, det var vanvittigt. Altså, der var ikke andet end lov og roser i hans retning, og det kan heller ikke være anderledes. Det der, det var Premier League-historie. Ja, det var det. Og det var fuldstændig magisk at være vidne til. Ja. Altså, det er frispark. Ja, nej, men den sidder bare, som den skal. Ikke? Ja, det var som at se et FIFA-mål. Ja. Det er et. Det er nemlig et cirkel. Det er virkelig godt sat ind. Og det er også, fordi han har så mange facetter, ikke? Han både kan være assist med, og han kan selv lave mål. Han har et fantastisk overblik for spillet. Det så slet ikke tænkt på, hvad det er, han at det kan blive til. Fodbold. Jamen det gør han, og hvis han ellers skal holde sig skadesfri, og de også formår stadigvæk at passe på ham, ikke, så han ikke brænder ud for hurtigt. Wow. Ja. En anden, vi lige skal forbi kort, det er jo en af de der gode handler, man af og til laver i porten, og når det er ved at være lukketid, og klokken ringer på den lokale, og nu burde man gå hjem, og det gør man ikke, osv. Sancho, som jo altså også lige gør sig gældende igen her. Jamen, Sancho er jo en humørspiller, det har han været fra starten af, i hvert fald da han fik sin førsteholdsgennembrud i Dortmund, og han er kommet til et sted nu, hvor de tror på ham, det er tydeligt, han er også gået direkte ind i startopstilling, og ja, det ligner, at han passer som fem fod i hose. Ja. Må man sige. Det er ikke nødvendigvis spilleren altid. Nej, det altså, sæsonen er stadigvæk lang, ikke? Men vi så jo også prøver på det, da han var lejet ud til Dortmund i sidste sæson. Han kan altså godt. Så det er da dejligt for ham, hvis han kan få gang i karrieren igen. Siger uden at være bitter overhovedet. Det kan man ikke mærke, nej.
Men det her, det var virkelig voldsomt, og altså også lidt af et statement for Chelsea at sige, jamen det der er rigtig fint, at de har fået luft under vingerne, de der måger, men tak for sidst, og ja, det kan da godt være, at vi har en lang, gloværdig 2-3-årig historie, hvor vi har røvet jer for både det ene og det andet og det tredje, men nu får vi lige sat skabet på plads. Magisk eftermiddag på Stamford Bridge, og ja, Brighton må bare tilbage på træningsbanen og få nogenlunde styr på det, i hvert fald. Så tror jeg bare, de er glade for, at man kun møder Cole Palmer 2 gange på en sæson. Ja, 100. Og hvis vi skal tage det gode for dem, så er det for gang i Jorginho Rytter, ikke, som de hentede i Leeds. Vigtigt, at han kommer på tavlen og får tanket noget selvtid. Det er jo... Brighton er nok også ved at finde sig til rette der, hvor de er. Det er et hold, som så spiller ekstremt underholdende fodbold. Og så, men den måde, de ligesom er sat op på, det er jo bare en forestillelse af det, de lavede under De Zerbi, ikke? At du løber altså bare ind i nogle snitter, hvis det er, at du spiller på den her måde. Ja. I hvert fald, så synes jeg også lige, det er værd her på en sidste note, inden vi rykker videre. Det er altså også lige at kaste noget ros afsted til den gode Maraska, som jo altså har fået rigtig meget styr på sagerne. Og noget af det, som jeg også nævner, det er, jamen, jeg har jo kendt Cole Palmer, siden han var... knap så verdensstjerneagtig, som han er nu. Han har jo altså arbejdet med ham i City-regi, og var på den måde ikke overrasket over, at der er et kæmpe talent i drengen. Men i det hele taget, i forhold til det trænerarbejde, han har lavet i Chelsea, der er noget robusthed, der er noget stabilitet, og ja, så er der nogle personlige fejl, og noget af den her, hvad kan man sige, stadigvæk lidt porositet eller skrøbelighed i bagkæden. Men her, der kan man jo godt tale om, at det er 2 personlige fejl af keeperen, som skal være bedre, og det er vel også den position på banen, hvor Chelsea er svagest besat lige nu. Det er vel der, hvor man må pege fingeren hen og sige, jamen næste gang I går ud og henter spillere, og det går man jo ud fra, at de gør, så kunne det altså godt være en adresseret verdensklasse keeper, der skulle være tale om der. I hvert fald kæmpe ros til Maraska, som altså har ført Chelsea op i toppen af det hele, lige pludselig, og spændende ser det ud. Rigtig, rigtig gode opgør, der ligger og venter for deres vedkommende. Helt klart, og nu har de 13 point, hvilket ligger dem i en top 4-placering, og det er jo der, de stikler efter, ikke? Og Ries tager en røv også i forhold til PL-showet, fordi vi har været hårde ved Chelsea, men det lader til, at de er begyndt at finde rytmen. Ikke alle. Ikke alle. Se optakt. Det var altså ikke det, du sagde før. Det var fandme det, jeg sagde optakt. Jeg vil gerne se på mig, at jeg smider Crystal Palace op i top 7. Det gør de ikke. Nej, ender de ikke. Ja. Men Chelsea, den vil jeg fandme gerne have. Det er rigtigt, ja. Den skal du få. Tak for det. Men altså ikke top 4, så er jeg stadig idiot. Ja. Intet nyt under solen. Lad os se, der er kun spillet 6 runder, ikke også? Men er det ikke sådan en fingerregel? Man siger, efter sådan 6-8 runder, der begynder man at kunne se konturen af, hvad det er for en sæson, vi kigger ind i forhold til placeringen. Chelsea ender i top 6. Jeg har sagt det. Mm. Det ender de. We'll see. Top 4. Lad os gøre status, når der er landsholdspause igen. Det er lige om lidt. Ja, super. Så ligger de sikkert til guld der. Nå, skal vi gå videre? Lad os gøre det. Vi skal nemlig en tur forbi Goodison Park, hvor Everton endelig kom ud af døgnet. Ej, det var der også på tide, hva'? Ja, Dwight McNeil, ikke? Altså, finder ikke en mere Sean Dyche-spiller end ham. Det skulle lige være Chris Wood. Super, super vigtigt, at de endelig får taget en sejr hjem. En dag efter at være kommet bagud igen, ikke? Mark Guehi, der bringer Crystal Palace... foran, men jeg mener, det var 75 sekunder eller sådan noget efter, at de var kommet bagud, så lå bolden altså i Crystal Palace net, og så sat Everton sig jo egentlig på kampen, ikke? Det er 2 hold, som er alvorligt kriseramt. Hvis vi tager holdet, der tabte først, Crystal Palace betaler altså prisen for salget af alle de her profiler i sommerferien, og de ikke har fået erstattet dem. Jeg forstår godt, hvis Oliver Glasner, han er træt af det lige nu, og han ser bekymret på resten af efteråret frem mod januars transfervindue, hvor de bliver nødt til at gå ud og forstærke sig, fordi lige pludselig så kan de altså være isoleret i bunden, og det er ikke et sted, man gider være. Mm. Slet ikke efter det forår, ikke? Som Crystal Palace havde. Virkelig blevet efterår i Crystal Palace? Ja, det er det sgu, det må man sige. Og det er langt, det er ikke bare roligt, det bliver kun sådan noget her værd de næste 8 måneder. November, december, ja, præcis. Ja, det skal vi nok nå hen til. Ja. Men et eller andet sted, så vil jeg bare lige angribe det, du siger der. Ikke angribe det som sådan, men anholde det, tror jeg, det hedder på ordentligt dansk. Det er, jeg vil egentlig bare lige stoppe det, fordi meget af det, Oliver Glasner kom ind på, var jo også at sige, jamen når I sælger den og den, så gør vi det og det. Ja. Men det er jo også det, der skal have lov til at folde sig ud. Men det er jo også det, som han et eller andet sted jo godt vidste, at han skulle ind til. Hvis du kan følge mig på den. Ja, helt klart. Men han vidste jo ikke, at han skulle ind til
et sommertransfervindue, hvor den ene saga bare afløste den anden. Ikke? Alle vidste jo nærmest godt, at Michael Olise ville tage turen til en større adresse, men netop Mark Guahi, at det ligesom var til aller sidst, at det blev besluttet, jamen okay, han bliver i Crystal Palace. Det skabte en masse uro, altså en anden styrmand, som de sælger til en London-rival, Joachim Andersen. Han indrømmer det jo selv, Oliver Glasner, at det er noget, der simpelthen har skabt uro i truppen. Mm. Og så er det bare svært at komme efter, ikke? Og det er bare det er lidt det, de betaler prisen for nu. Ja. Hvis man ellers lige tager den fiktive, vi har ikke nogen, vi burde måske købe den, men den danske klaphat på, så måske lidt bekymrende, at den gode jobbe, Jesper Lindstrøm, han bliver flået ud i pausen, og efterfølgende er Dejs også lidt barsk, men måske bare på sin dejske maner, yeah. Ligesom fornævnt, at der er nogle ting, man skal leve op til, og der er noget, det er det løst oversat, ikke? Men der er noget i forhold til den adresse, man er kommet på, ikke nødvendigvis Everton, men Premier League-regi, hvor der skal mere til, og vi har lidt talt om, at det har været en lidt, hvis ikke tumultarisk, så i hvert fald en lidt svingende sæsonstart for den gode Lindstrøm, men vi håber da, at der snart kommer noget tur i den. Alligevel kan man jo bare ikke lade være med at sige, det virkede tydeligvis, fordi Drake McNeil sagde, når man er det anden halvleg nu? Okay, bang, bang. Altså, ja, det er det. Så var den lukket og slukket, ikke? Jamen altså, en brutal start på hans eventyr i Premier League for Jesper Lindstrøm, men han er jo ikke den eneste, der kan have svært ved at vende sig til tempoet. Der er bare et andet game, når det er, du kommer til verdens bedste liga. Men igen må jeg også bare sige, at så er det... Det falder også lidt tilbage på Sean Dyche og på Everton Sports i ledelse, fordi der er jo en grund til, at du henter en mand som Jesper Lindstrøm ind. Og prøv lige at se, hvad det er, der gik galt for ham i Napoli med et system, der overhovedet ikke passer til hans kompetencer. Ikke? Så jeg synes, det går begge veje, det her. Ja. Men lad os da håbe, at han snart får noget tur i det, fordi vi så jo, hvad det var, han kunne i Frankfurt, ikke? Og han er jo en fantastisk spiller, når det hele det klikker. Og for Evertons vedkommende, vanvittigt vigtigt, at man får stoppet den der rigtig, rigtig, rigtig sløje start på sæsonen, når man er altså op på 4 point, ikke? Og meget er det ikke, men det er alligevel nok til, at man lige har lidt ro på, fordi at, nu har man alligevel lidt at give af ned i forhold til de andre, hvad kan man sige, rivaler nede i bunden af det hele. Og for Evertons vedkommende er det jo også lidt det her med, at vi har bare set dem før, der kommer et par opblomstringer og hister her, når det begynder sådan at krasse, men der er jo ingen grund til at gentage den her krisestemning, når vi når til den tid af sæsonen, så måske var det her sejren, der på en eller anden måde gav Sean Dyche en måned eller to mere. Jamen lad os da håbe det. Vi talte jo i sæsonoptakten om, at hvis du tager det spiller for spiller, så har Everton altså et ganske udmærket hold. Også et hold, som skal kunne redde sig i Premier League forholdsvis tidligt. Men det her, de her ekstreme koncentrationsvækst, der har været, hvor de har smidt ikke en, men 2x2-0-føringer over styret, det viser jo bare, at der er en masse uro på de interne linjer. Nu lader det jo endelig til, at ejerstrukturen, den fremtidige ejerstruktur, er kommet på plads i Everton. AS Romas ejer er angiveligt meget, meget tæt på at sikre sig aktiemajoriteten. Lad os håbe, at det kan give dem noget arbejdsro for alt det her virvar, der har været med 777 Partners, der nu står anklaget for bedrageri i USA, og alle mulige andre folk, der har været inde og forhøre sig om de kunne overtage aktierne fra Fahd Moshiri. Det er jo noget, der simpelthen drysser ned af i hierarkiet. Det er jo klart, at der er en masse usikkerhed omkring, hvilket fremtidige ben man skal stå på. Men for nuværende, så står man i hvert fald på det ben, der hedder 2-1-sejr. Og den første sejr i sæsonen. Hurra for den. Ja, og lige pludselig er man kun 1 point efter både Bournemouth og West Ham i tabellen. Så det, du siger, det er faktisk, nu det er Everton, der kommer bullerne. Det skal de jo, men det er jo så skidehamrende banalt, ikke? Men du bliver nødt til at ride videre på de bølger, der så er, når du endelig får lidt tur i den. Ja. Og han har været i gamet så tilpas lang tid, Sean Dyche, og rigtig mange af de her spillere har det også. De ved det godt. Mm. Så kom du lidt, ikke? Ej, jeg har skurret af Evertons fans. Ved du, hvad du mener mig om? Du mener mig om Bo Bæk i Nej, Kniv. nej, du gør det helt forkert. Præcis. Bærnæs, det er det livsværk, det her. Vis noget passion. Ja, bare pege fingre af mig. Det gør det jo ikke meget bedre. Hey. Nå, find det hele på YouTube, når I er færdige med SCP-showet. For helvede nogle klasseafsnit. Nej, det er fandme sjovt med Kniv. Det med ham, den mexicanske restaurant i Nyborg 1, og William op på Skotterup Kro op i Nordsjælland. Det er de to. Vel nok bedste afsnit. Der var også, var det en genesisk restaurant eller sådan noget, hvor han bare stod og dansede ham, ejeren og kokken, og fuldstændig glemt, at der stod flammer i køkkenet. Ja, det var fantastisk. Det var virkelig godt. Det oppe på Skotterup Kro, der er det sådan, at man må finde fyld for at få episoden, fordi de kommer op med kameraholdet. Nå, nu skal jeg vise jer, hvordan man laver. Hvad fanden ved jeg, ikke? Noget, der kan spises. Hvad ved jeg? Kommer de op, og ham der ejeren, William, han står bare og kigger rundt, og så kigger han på,
Nej, vi er færdige. Og så står Bo der med sin porre og sit pisse papir, han har været i Kødbyen og hente. Og det, man har bare smidt fyld på. Men, det, det, nej, det er klasse, fordi det der med at lave et koncept, hvor det er, du tilmelder din restaurant, fordi du har gået nedenom og hjem, og så er der nogen, der sådan stedet fastholder, nej, vi skal have et menukort, der både serverer græs, tyrkisk, italiensk og spansk. Ikke? Det er det, som folket vil have. Lidt ligesom PL-tjoden. Yes. Lige præcis. Det er det, man kalder tidsspor. Ja, det er det, ja. Det er vi også. Ja. Det excellerer vi også i. Ja, for satan. Nå, ind og find afsnittet der. Han får også kaldt det for en Tivoli-restaurant. Der knækker filmen. Nå, Tivoli-restauranter er gode nu. Nå, vi skal videre. Vi skal videre, Jonathan. Ja. Det er, fordi vi hygger os så meget, når han ikke er her, ikke? Ja, præcis. Nå. Det er rigtig sjovt at komme på arbejde for en gang skyld. Det siger du efter et 3-0 nederlag til Spurs. Nå. Nottingham, de tog hjemme imod Fulham, og lige pludselig forstår man jo godt, hvorfor Joachim Andersen tog det skifte ud over en dejlig lang kontrakt og en masse i pengepungen. Så var det jo altså også fordi, at Fulham har fået en ganske fornøjelig start på sæsonen, og Raúl Jiménez, han altså fortsætter der, hvor han slap med sin tredje sæsonscoring i 6 kampe, hvis jeg ikke husker helt forkert. Og sit Premier League-mål nummer 50. Ja, det er der jo faktisk har vist sig at være en ganske, ganske flot karriere, og det er noget, jeg virkelig under ham, efter den her voldsomme hovedskade, han led i sin tid i coronasæsonen, da han spillede for Wolverhampton. Jamen, Fulham ubesejret de seneste 5 kampe. De lægger sig til i den sjove ende af tabellen. Det, som bliver en kæmpe opgave for dem, tænker jeg fremover, det er at holde fast i Marco Silva. For han formår altså at udvikle de spillere, han har, og få det maksimale ud af en trup, som på papiret ikke burde være til mere end, det ved jeg ikke, en 11-12. plads, vel, ikke? Hvilket det også er blevet til i de forgangne sæsoner. Virkelig, virkelig imponerende, og det er egentlig mærkeligt, at vi skulle sidde og sige, jamen, at det var to af ligaens mest formstærke hold, der mødtes, når det er Nottingham Forest mod Fulham. Men det bliver også en kamp, der bliver afgjort på et kontroversielt straffespark, men det er nogle gange sådan, det er. Hvis jeg ikke husker helt forkert, så vil den her weekend og de resultater, der var, nederlaget til Brighton og nederlaget til Nottingham Forest, betyder, at vi kun har 2 ubesejrede mandskaber tilbage, og det er Arsenal og City. Det er vildt nok. Ja, det er godt klart. Ja. 4-2-0, tror jeg, den hedder, både for City og Arsenal. Slut med the unbeaten run for Nuno og Co. Og i forhold til lige præcis det her opgør, altså bare vanvittigt flot at Fulham nu, de ligger af point med Newcastle, og ligger altså et point foran Tottenham, og så videre, så videre. Punch above your weight, det må man i den grad sige, Marco Silva, mand. Ja, men det er vildt. Og, altså hans ry, det led jo også lidt et knæk, da det var, han blev fyret fra Everton i sin tid, men han kan altså noget. En af de dyre beslutninger også. Ja, helt vildt. Ja, det, så er vi tilbage til Everton og alle de katastrofale beslutninger, der er blevet truffet de sidste snart 8-10 år. Ikke? Det er der ikke på Fulham. Nej. Det er et hold, som ellers har været kendt for at være det vildeste elevatorhold overhovedet. Ikke? Og med alle mulige mere eller mindre kulørte både managers og spillere. Og det har de stadigvæk. Altså, at Dama Traoré fra Filan, der er ikke også... Men det ser jo også ud som, at han har landet det helt rigtige sted. Felix Magath. Ja, Felix Magath er fuldstændig skudt i hovedet. Ikke? Ja, men Fulham, der også under Roy Hodgson lige pludselig blev sig til i toppen af europæisk fodbold. Det er en sjov størrelse. I var jo over at opleve det på Craven Cottage. Ja, det er egentlig meget hyggeligt, ikke? Men det er jo sjovt, fordi de er jo lidt, altså Vestlondon er jo lidt sådan en englands form for, hvis det ikke det hele, men så i hvert fald, de kalder jo lidt Beverly Hills-agtige område i Fulham. Det er jo også lidt på den drama-ting. Det kan aldrig bare være... Hvad boring, vel? Nej, det er det absolut ikke. Men virkelig en af de positive historier i Premier League i den sæson. I hvert fald en fornøjelse. Og så må man tage, hvad man kan få, og det kan man få med en 1-0-sejr over Nottingham Forest. Og nu skal vi videre, fordi vi faktisk nåede frem til det sidste opgør. Det går hurtigt. Ja, det går pænt stærkt, hva'? Ja, og hvad er der skrevet? Ja, du sagde, det skulle være fedt. Men også Kærgården. Præcis. Så er der gamle referencer. Og kæft, hvor er det sent nu. Altså. Ja, og også meget gamle referencer fra dengang mor var dreng. Nå, Ipswich. Og det er en fed kamp at slutte på. Det er det, ja. For Ipswich tog hjemme imod Aston Villa og leverede vel nok en af de helt store overraskelser her i runden med 2-2. Men det er jo ikke så overraskende igen, siger du. Nej, det var det eneste resultat, som jeg ramte lige i reven på fixtures. 2-2. Og nu skal jeg også lige pusse min egen glorie. Hvad sagde jeg om Liam Delap for et par runder siden? Hvad sagde du, Jonathan? Hold øje med ham. Han er sgu spændende. De henter ham i siger du om alle, jo. Ja, men det er en ting af hans far, Rory Delap, der var kendt for de her tons og lange indkast. Ja. Ikke? Men han har altså noget swagger. Jeg synes, det er rigtig fedt, at han byttede Manchester City, en chance som reservespiller vel, ud med en, som starter i Ipswich. God teknik, og han har noget fart, noget antrit, og han
ja, kvitterer med to mål her mod et formstærkt Aston Villa-mandskab, som også har fået markeret deres indtog i Champions League. Jeg ved ikke, altså, jeg synes bare, det lå lidt i kortene, jamen også med den sene udligning, som Ipswich lavede i sidste runde mod Southampton. Det er bare et hold, som du har skrevet i oplægget, never give up attitude, ikke? Og det er jo noget af det, som har fået dem så højt op, altså på så kort tid efter, at Kieran McKenna overtog dem i League One, hvor de lå været nummer 15, ikke? Det er et hold, som bare nægter at lægge sig ned, og som kæmper til det allersidste, og det er jo det, der skal til for, at de sikrer sig overlevelse i Premier League. Og hvis det sker, vil det være et af de største svendestykker, jeg har set i moderne fodbold, i forhold til den trupsammensætning og det budget. Virkelig imponerende. De kan ikke vinde en fodboldkamp indtil videre, men de kan fandme spille uafgjort 4 på stribe, hvis jeg ikke husker helt forkert. Det er jo det. Præcis. Det er sgu da meget godt klar. Men det tegner som sagt til at blive meget, meget tæt i bunden af tabellen, ikke? Men det, jeg gerne lige vil... Nu lovprist vi, og vi roste virkelig Aston Villa her, og det har vi altså gjort længe. Men de spiller altså også fed fodbold. Det er meget, meget underholdende, og fanden blev det John Duran-scoringen her. Altså, det plejer det ellers at stå fuldstændig som alt muligt andet. Og for eksempel julesmokager i slut september i supermarkedet. Lad være med det. Men det plejer at være noget, vi kan sætte uret efter. For eksempel det gamle ur, vi havde inde i studiet. Men det, jeg egentlig bare lige vil forbi, det er, jeg havde en fornemmelse af Ipswich sagtens kunne have hede 3 point her, hvis de bare havde været lidt mere kyniske i nogle af situationerne. Der er et par enkelte, hvad kan man sige, situationer til sidst. Der er selvfølgelig også et frispark på kanten af feltet til Aston Villa, som bare bliver braget over, hvilket er en kæmpe skam. Men for Ipswich vedkommende, de bliver ved med at mose på, og de vinder hvad? 10-0 i hjørnesparksstatistikken. Jamen, det er helt vildt. Det er fuldstændig vanvittige tal, og det fortæller bare om, de bliver ved med at mase på, og de bliver ved med at søge de dybe kanaler, og der var plads. Aston Villa virkede underligt, ikke uorganiseret, men de var i hvert fald slet ikke på plads i forhold til de mange, mange stød, der kom ned langs kanten. Det var sgu lidt bemærkelsesværdigt at se, og også lidt en bet for Aston Villa, som jo altså kunne gå op og nyde, hvad kan man sige, noget, der mindede om en førsteplads i tabellen, i hvert fald noget delt pointværk, ikke? Altså, for Fanø. Det var nok nogle af de her børnefejl, som der var i sidste sæson, hvor der kom de her perioder med voldsom koncentrationsvigt, og det så vi også her. Jeg tror så netop også, at det er et resultat af det, vi ser med det tætpakkede kampprogram, og de skal virkelig finde ud af at balancere også lige pludselig at spille europæisk. Vi så, hvordan det gik for Newcastle, ikke? At det er altså lige pludselig et mentalt dræn, som mange af de her spillere ikke har været vant til, og det må jeg sige, det synes jeg også, vi så i det her opgør. Og så bliver du bare straffet i Premier League, uanset hvem du står overfor. Men vigtigt for dem, at Ollie Watkins også endelig er kommet i gang, ikke? Kvitterer med et mål og en assist. En mand, som har været lidt langsom her i begyndelsen af sæsonen, men som kigger på John Duran og tænker, nej, det er altså mig, der er første valg her. Men det er også derfor, vi har Ipswich-trøjen op i den her udsendelse. Det er jo altså, fordi det er et stort point. Og man kunne mærke, at stadion gyngede, og der var altså det var jo nærmest rørende at høre, hvordan der blev jublet over hjørnesparkene hver gang. Ja, der var spændt også mange at juble over, ikke? Portman Road er jo et legendarisk stadion, ikke? Og den rejse, som jeg hader det ord, det er sådan meget corporate BS. Det er meget X-factor også, ja. Rejse. Det har været en rejse, du har spillet på en ukulele. Slap af, mand. Sorry. Det var men det der med, at man bare tager ting for givet, og man altid skal være en del af Premier League, det kan man jo ikke længere, ikke? Og Ipswich har virkelig været nede i dynget i rigtig, rigtig lang tid, og nu er de tilbage i det fineste selskab, og det er bare så fedt at se, at fans der bare tager ejerskab på det her, og de bare løfter holdet frem runde efter runde, og gør det til en svær udebane at komme på. Virkelig fedt. Frisk pust. Frisk pust? Frisk gammel pust. Jonathan, du har fundet den grimmeste hundekop, der var i hele Københavnsområdet, og så har du valgt at sige, det er mit lille trofæ. Men hvis vi nu legede, at der var koldt skummende øl, også efter i går, hvor du i den grad havde fået rigeligt indbord, skulle jeg forstå. Jamen, det havde jeg jo ikke engang, men problemet er, at jeg var bare i gang i så mange timer. Altså, vi startede klokken 3, og jeg var hjemme klokken 1:30, og jeg har bare haft det suttet dårligt i dag. Virkelig bare... Og bare se frem til klokken 17:30 for at få noget... Ja, men du ved, hvor bare... Jeg er ægte blevet gammel nu. Ægte blevet gammel, mand. Der er du fandme altid værd. Nå, men så prøver jeg lige på en anden måde. Hvis vi nu leger, at klokken er i går, og ved en trætiden, og der er blevet hældt op med en double IPA i din hundekop der. Er du klar på... Jeg fik sådan en smoothie-øl i går. Det var sjovt. Ja, men lad os sige, det var en smoothie-øl. Ja. Ugens cheers, lad os komme afsted. Man kæmper og kæmper for at lave et smooth oplæg, ikke et smoothie øl. Smoothie oplæg. Men et smooth oplæg, et solidt bakkerslag, som der kan smashes på. Og så vælger du bare... Jeg er pivert. Ja, det er du virkelig. Nej, der er jeg pivert. Nå, pivert. Er du klar til at lave ugens cheers? Absolut.
Cheers. Præsenteres af The Old Irish Pub. Det er fuldstændig rigtigt. The Old Irish Pub er altså en del af PL-showet, og det er vi så glade for. Ikke mindst fordi, at The Old Irish Pub de kombinerer to af de ting, vi også er rigtig glade for. Det er kom indenfor og hygge dig med kolde drikkevarer til fornuftige priser, og kom ind og se en masse god Premier League-fodbold. Ja, tak til begge dele. Vi er stadig helt høje over, at så mange havde lyst til at kigge forbi, da vi var forbi i Aarhus med vores liveshow. Der kommer mere på den konto, men ikke på den her side af nytår, fordi Jonathan skal hjem i seng og alt det der. I hvert fald så glæder vi os til 2025, hvor vi vender tilbage med live-karavanen, og det kan da kun gå for langsomt. Ja, for langsomt. Ja, tak, det er også sent her. Lang dag. Men i hvert fald, så ja, du skulle også sige, at det kalibreres. Ja, så må lade være med at smide op som en smarte vendinger og alt muligt andet. Old Irish Pub er stedet, hvis du godt kan lide at se Premier League fodbold. Gå ind på oldirishpub.dk og find et overblik over, hvor din nærmeste er, og prøv at finde nogle af dem, der altså er dedikeret sportspop. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Man kan komme ned i lige præcis den fodboldtrøje, man har lyst til, og så være en del af festen, ligesom så mange var i den forgangne weekend. Weekend efter weekend, der fortsætter det altså på den, ja, på den konto. Jeg er stadigvæk høj over det arrangement, vi havde i Aarhus. Ja. Det er virkelig første gang, at jeg har været i Danmarks næststørste by, hvor jeg forlader det og bare er ægte glad. Så tak for det i Aarhus. Var det rørende? Ja, det er nemlig meget rørende, ja. Miraklet i Aarhus er en dokumentarserie på DR, men det er altså også din lille, det er det, ja. Ja. Din lille oplevelse der. Dejligt, at man stadig kan blive positivt overrasket. Der er en cheers, fordi det var det, vi i tidernes morgen, da vi startede PL-showet, der gik vi på, hen til Olajs Pop, og så bankede vi på og sagde, kunne det ikke være sjovt, hvis? Og så sagde de, jo, så må vi fortælle ideen? Nå ja, og så fortalte vi så, vi kunne godt tænke os at have et fast segment, der hedder ugens cheers sammen med jer, og så sagde de, pissegod idé, den er vi med på. Og når Olajs Pop så er involveret i en cheers-nominering, så skal de læses op. Så, jeg giver ordet til... Jeg gør det så på vegne af Mikkel her. Mikkel Risum, der skriver, skål for Old Irish Pub København. Det må så være den ved Vesterbrogade, går jeg ud fra. Som bliver to nordjyders nye stambar. Overpriced KBH-øl? Spørgsmålstegn. Ikke på Old Irish. Sådan. Sådan, så er vi fandme i gang med en rigtig solid gennemgang. Og der er bare væltet ind med rigtig, rigtig, rigtig mange nomineringer. Men en af dem fangede mig altså min opmærksomhed selvfølgelig. Og inden jeg kaster mig over den, Jonathan, så vil jeg jo selvfølgelig høre dig. Hvis du nu skal skåle. Ja. Det er en ordre. Skål for noget. Nej, befal. Præcis. Hvad vil du så skåle for i den her uge? Jeg synes, den skal gå til Manchester City's akademi. Ja, kæmpe sport, men prøv lige at se nogle af de talenter, de har beriget os med i løbet af de sidste årti. Phil Foden, selvfølgelig. Cole Palmer og Liam Delap, de to sidstnævnte, de slog virkelig deres navn fast. Det har de jo allerede gjort, men virkelig, de trak overskrifter til sig, lad mig sige det på den måde. Virkelig, virkelig godt for økosystemet, vil jeg sige, i engelsk fodbold, at det bliver taget seriøst, den her talentudvikling, også i de helt store klubber. Klasse. God skål. Jamen tak skal du have. Ja. Den slår dog ikke Ebbe Nyby, som skriver, giv lige min kammerat Sebastian en skål. Han skal have fjernet blindtarmen. Ja, det er held og lykke. Ja, held og lykke og skål for det. Men vi rykker lige videre til en seriøs en fra Anders Villadsen. Ja, det var sgu meget seriøst, den der. Ej, okay. Du finder ikke noget mere seriøst, end mand, der skal opereres. Nej, det er blindtarmen. Ja, jo, men stadig under kniven og fuld narkose, og her kommer jeg. Jeg tud over dig. Den stopper nu. Nå. Anders Villadsen, han skriver, hold da op, han tænker mig, er det ikke sådan noget, man kan i sådan drive-in nærmest? Lige sådan skalpel gennem. Ja, det er Brasilien, ikke? Altså, det er Sydafrika. Det kan godt være. Så vågner du op i sådan et badekar fyldt med is. Det bliver meget mørkt lige pludselig her. Nå. Hvornår kommer Clark hjem, ikke? Ja, præcis. Det bliver så. Han er ikke skid på Mauritius. Dr. James. Så skruer du ned. Anders Villadsen, jeg har prøvet virkelig at tage tilløb til den her tirs mange gange. Nu skruer du ned. Anders Villadsen, han skriver, at Liverpool fører ligaen, stærk starter af Arne Slot. Han er den flyvende hollænder for tiden. Bertram skriver, Sancho med en fremragende kamp og 3 assists i 3 kampe for The Blues. Og så skulle jeg ellers sige, Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer. En kold fadøl til Palmer, skriver Mike Løvqvist. Alexander Larsen, Cole Palmer, hold nu op. Det tror jeg ikke, du ønsker, men jeg forstår, hvad du mener. Cole Palmer. Palmers 4 mål. Palmer, Palmer, Palmer. Så kommer Lasse til rescue med noget andet. Han skriver, Hermansen, der står en fremragende kamp. Uheldigt, de ikke får et point med. Sejstrup, han skriver med Harry Potter-reference, så bliver man valgt. Der skal skåles for ministeren af de mørke kræfter, og når nu er Nelly, kæft den spiller, hvor bliver han vild for os. Åh, det er godt. Yes. Sådan.
Alexander Hansen vil gerne give den til sin kollega, der har brugt plus 20.000 på en tur til Manchester og for at sige United. Håber, han kommer hjem. Relaterbart. Det håber jeg da også. Jeg håber, at alle kommer hjem. Sofus Kold, han skriver Solanke og ikke mindst Brennan Johnson for at få vendt skuden efter så meget kritik. C-O-Y-S. Ja. Boom. God sådan. Så tror jeg, og der er mange ironiske Erik ten Hag-nomineringer her, men Jonas, han skriver, jeg synes, den skal gå til Trossard, uden tvivl, Arsenals vigtigste 12. mand. Oliver, han skriver, Ipswich, der virkelig viser flotte takter til at kunne blive i Premier League. Let's hope. Det er jo altid fedt at få nogle af oprykkerne til at blive, og men at vi så skal tage afsked med nogle af de gode gamle. BMK, han skriver, Sancho, ude af Theatre of Nightmares, og i stedet stjernen i balletten på Fulham Road. Sådan. Ej, hvor poetisk, var. Frederik Grinderslev, han skriver, skål til Korp 365 for livets små sejre ved at konsumere alle humlegranaterne uden at brokke sig, når United igen skal ødelægge humøret. Videlag er et billede, Jonathan, af en pantkvittering. Hvad er der på den? Hold da kæft, 520 kroner. Der er en, der har holdt Roskilde Festival derhjemme. Ah, shit. Og det er altså fra 17.30 til 19.30, at der er røget for 500. Jeg havde jo, da jeg var ung og single, ja, det er lang tid siden, der havde jeg jo sådan en pandaltan, hvor jeg bare tæskede tomme dåser og flasker derude. På et tidspunkt. Haven't we all? Ja, så kom mine forældre forbi og sagde, det der, det er simpelthen for ulækkert. Fanden laver det lille svin. Efter de har løftet. Jeg tror, det endte jo med, at jeg kom ned i Føtex der med tre fyldte affaldssækker. Der var nemlig en ældre herre, der sagde, sig mig, Roskilde Festival, det er der først om 3 måneder. Jeg skammede mig. Ja. For det blev ikke en pandaltan efter det. Okay. Sådan. Vi er mange, der har været der. Jeg vil gerne lige have lov til afslutningsvis lige at køre et par nomineringer igennem. Søren, han vil gerne give den til Dan Byrne, for aldrig har Haaland været mere ligegyldig i en kamp. Pakket ned blev han, sat på plads, buret inde, knækket over. Ja, og så videre, og så videre. Og så tror jeg, fordi vi har altså en lille smule travlt, vi skal videre i teksten, vi skal se frem mod den kommende runde og alt muligt andet. Men det er altså lidt sejt, når fanscenen præsterer her, og det gør de altså i Arsenal Danmark, hvor Martin Nygaard gerne vil give ugens tirs til 230 styk Gunners, der var samlet i parken til årets generalforsamling i Arsenal Danmark, med besøg af Niklas Bentner, som kunne finde ud af at lave tirs. Okay. Jeg ved ikke i hvilken forstand, men det ved vi, at han kan og har kunnet gennem mange år, men klasse at høre, at han fortsætter, samt en vanvittig afslutning i kampen mod Leicester. Og så er der sådan et billede af jamen, både de klassiske 52, tror jeg, med Bentner på ryggen og de røde osv. Og ikke Thomas Ballegaard også har været der? Jo, det må man da gå ud fra. Jeg håber i hvert fald, de havde en fremragende fest. Ja, god mand. Det er ham vel under. Det går glimrende for de gode Gunners her i den her sæson og i forrige sæson og alt muligt andet. Vi slutter med Tobias Dalby, og så skal vi altså også videre. Tobias Dalby skriver, at den skal gå til Mickey van de Ven, der fuldstændig pløjer sig igennem et virkelig sløjt United-forsvar og serverer bolden på et sølvfad til Brennan. Håber Jonathan det var er okay. En åben motorvej. Der var sgu ikke meget pløjen igennem. Det var bare statister, der stod og gloede. Ja. Ja, rigtig godt gået. Hvis du har brug for at komme i godt humør igen, ligesom min ven Jonathan, hvis så tager du troede, så nej. Så skruer vi ned, kammerat. Hvis du har brug for at komme i godt humør, så kan du tage på The Old Ice Pop. Det kan du rundt omkring i det danske land og se en masse god Premier League-fodbold. Husk, at de altså også er åbent til landskampe og alt muligt andet godt. Så bare med at komme afsted. Det var ugens tirs praktisk samarbejde med The Old Ice Pop. Og nu skal vi videre til både åbningsfest og Match of the Week sammen med Power. Lad mig lige prøve at ramme knappen ordentligt. Match of the Week er sponsoreret af Power. Hele Danmarks elektronikgigant. Ja, man afbryder fandme ikke Jesper Bøjsen. Nej, det der kunne jeg godt mærke. Den flade baghånd lige kommet der flyvende. Kære venner, bror, det er jo ikke for sjov. Og jeg har jo allerede fortalt jer, at I skal se reklamefilmen. Det kunne jeg forstå, at der var flere, der havde. Både i tv, men altså også efterfølgende inde på Power.dk. Den ligger frit tilgængelig. Kom ind og se den. Altså, Hav og Kamal, der tror, de får 2 milliarder. Det var ikke 2 milliarder, det var 2 millioner. Men fantastisk reklamevideo af Power. Og det viser altså bare ambitionerne fra netop vores samarbejdspartner her, at når det skal være stor fest, så er det virkelig med streg under, faktisk 8 streger under stor. Mm. Og også stor butik. Og det er altså sådan en, der kommer til at åbne på fredag.
fredag den 4. oktober i Rosengård Centret i Odense. Så er der altså kæmpe fest på Fyn i midten af det hele. Det er jo sådan, at når man skal holde fest, så skal man også lige sørge for, at menuen er klar, og vi har altså 20 timers åben, kan man forstå. Fra Powers vedkommende har man altså 20 timers åben på den her festdag, det vil altså sige fra klokken 6 til klokken 2 om natten, hvis jeg ikke husker helt forkert, og så hele åbningsweekenden med tilbud. Men allerede den her uge, der kan man begynde at gøre sig klar, fordi 2. oktober kl. 10.00, der løfter de sløret for den største åbningsavis nogensinde, med over 50 sider med tilbud. Og løftet er jo, som man også husker i videoen, billigere end Black Friday. Ja. Altså, det er nærmest sådan, at man kan få Jesper Boysen til halv pris, går ud fra. Og han er altså dyr. Han har klonet sig selv, ja. Ja, det kunne lige passe. Det er altså vanvittigt billigt. Så gå nu ind, power.dk, sign op til nyhedsbrev, gå ind og tjek på onsdag kl. 10, vi kommer også til at lave en alarm for det, og så videre. Gå nu ind og tjek det ud, og så kom til åbningsfest, hvis du er i området. Og hvis du ikke er i området, så sørg for, at du er i området til åbningsfest. 20 timer på første dag. Hold da kæft. Det bliver buller og brag. Og derudover, så kommer de altså til at sende live. Power TV live. Havre Kamal og alle mulige andre fantastiske gode mennesker, som altså kommer til at sørge for, at festen er lige i top, du. Helt sikkert. Helt sikkert, mand. Jeg kan også godt mærke, at jeg skal opgradere lidt. Så spørgsmålet er, om jeg lige svinger forbi Fyn på fredag. Ellers kan jeg altså give forbi. Billion Black Friday. Ja. Nå. I hvert fald, Power er med ombord sammen med os i Match of the Week, hvor vi skal vælge en kamp. Vi skal glæde os rigtig meget til den kommende uge. Og så er de også med i Fixtures. Og lad os lige tage Match of the Week først, fordi så ved vi, hvad vi skal spille med om double up. Jonathan, jeg har jo tilladt mig at gå ind og lave en meget enig beslutning. Ja. Men det kunne ikke være anderledes. Også med, hvad der er på spil og alt muligt andet. Også fordi det efterhånden er begyndt at få noget svung over sig. Mm. Jeg har valgt Aston Villa mod Manchester United søndag den 6. oktober kl. 15. Skal jeg virkelig trækkes igennem det igen? Men det er jo altså ikke... Åh, det var faktisk mig, der bestemte det. Det er fuldstændig suveræn beslutning. Fuldstændig. Ja, der sidder blæret mig med det. Må jeg godt lige stå på mål for det. Nej, ja. Men det er også... Jeg kigger altså ned over et kampprogram, hvor jeg ellers kan være lidt i tvivl om, hvad det er. Jo, man kan da godt sige Brighton, Tottenham, men nu har Tottenham bare haft en mange weekender i træk og så videre. Aston Villa mod Manchester United. Det kan ikke være anderledes, hva'? Nej, jo, bare det ikke. Det er jo, ja. Hvem ved, vi er snart landsholdspause, og det er jo tit og ofte en anledning til at kigge tingene igennem og finde ud af, hvilke knapper man skal trykke reset på. Ja, jeg synes, det ser voldsomt bekymrende ud, og resultatet mod Spurs her, det taler også et tydeligt sprog omvendt, og Aston Villa skal også lige tilbage på vinderkurs efter den her. Det er remis mod Ipswich, men det er jo... Vi er også ind i en periode nu, hvor jeg tænker, at det er alt eller intet for Erik ten Hag. De bliver nødt til at få skrabet nogle point sammen, for ellers så er de lige pludselig isoleret i midten af tabellen, fuldstændig som det var tilfældet i sidste sæson. Ja, det er tæt på at være vind og forsvind. Ja. I hvert fald er det den, der kommer til at tælle dobbelt i Fixtures, når vi får sat en ny runde op. Husk nu for høvlet at blive en del af PL-klubben, sådan så at du kan gætte med efter det første kick-off, altså sådan så du kan gætte op til hver kampstart i hver kamp. For sammen med Power har vi altså rigtig, rigtig mange fede præmier, og der kan man altså give sig selv en solid fordel ved at være medlem og altså kunne gætte helt frem til kampstart på det hele. Men lad os lige gennemgå runden for Fixtures, Jonathan. Det er jo ikke nogen... overraskelse, hold kæft, hvor har det været en sløj runde for mit vedkommende. Jamen altså, alt hvad jeg gik og troede, det er bare endt i pølle, altså for høvlet. Jeg har da på rigtig udfald, men der er et par kampe, hvor jeg tænker, ah, hvad? Ja, men det startede egentlig okay for mig. Jeg havde 1-1 i den tidlige lørdagskamp. Den havde jeg ikke. Jeg havde 2-2. Så, men den sluttede uafgjort. Det er det, jeg vil frem til. Der var i hvert fald noget i forhold til resultatet og pointdeling. Men det har været sløjt. Jeg har 21 point so far. Jeg har 13 point for den her runde. Ja, det er ringe. Lort. Det er fandme dårligt. Jamen, det, ved du hvad, det er... Godt være enig om, alt under 20 point, det er pivringe. Ja, det er lort, ikke? Ja. Det er virkelig, virkelig sløjt. Jeg kigger på mandagskampen og siger, du er min redningskrans, fordi jeg er point med Clark nu nede i bunden af det hele i vores venneliga. Ja. Ja, men det var faktisk Ipswich, der jo så reddet mig i forhold til den interne stilling. Ja, faktisk Ipswich, der så reddet mig i forhold til. Nå. Forløbig leaders in table her of fixtures. Jamen, Frederik M. på en femte plads, Thomas B. på en fjerde plads, Mads S. på en tredje plads, Thomas B. på en anden plads, og oppe i toppen, Newcastle fan Hussein, 231 point på en første plads. Slap af. Ja. Jeg har 142 i alt. Ja, og jeg tror, jeg er 136 eller sådan noget. Jeg ligger nummer 1734. En samlet placering. Hvad med dig? Jamen, hernede på 1982. pladsen, der har vi det godt, og er meget optimistiske. Tror på Europa. Uha. Ja, det er lort. Det er ikke godt.
Hvis man tror, man kan gøre det bedre end os, så gå ind og spil med ind på PL-show. Og det kan man. Det, altså en blind abe kunne gøre det bedre, tydeligvis. Men ikke mindst, fordi vi har præmier for Power. Vi har en tredje præmie. Der er et par wireless hovedtelefoner. Vi har en lækker gaming-skærm fra Zepter. Tjek lige det brand ud. Og så har vi altså et 65-tommers TV og soundbar. Værdi af 10.000 kroner. Det er førstepladsen. Så rigelig grund til at spille med uge efter uge. Men i hvert fald, det var altså Match of the Week, som er Aston Villa mod Manchester United, som er den, vi kommer til at åbne showet med på næste søndag. Helt sikkert. Mandag er det jo så, når vi skyder showet afsted. Men spændende bliver det. Ja, det gør det. Og så på den anden side, så er vi altså, når vi sender igen, så er vi altså med en ny, stor, flot power i Rosengårdcenteret. Kom afsted med jer. Åbningsfesten 4. oktober. Den skal have fuld drøn. De sørger for det. Nu skal du bare sørge for resten. Duk op og vær med. De åbner klokken 6, og så er det 20 timers åbningstid. Det her, det var Match of the Week, bragt i samarbejde med Power. Og så nåede vi til vejs ende. Den gode Clark havde altså meldt sin ferie ind længe for enden, og så blev man nødt til at acceptere det. Yeah. Men heldigvis, kyndige, dejlige, skønne gæster med rigtig mange skarpskydende pointer og skarpskydende bemærkninger i din retning. Det kan og spydigheder, ja. Det kan vi godt lide. Jeg elsker, når vi har besøg af andre fans også her i studiet, fordi det giver et helt unikt perspektiv på, hvordan det er at være tilhænger af den respektive klub. Og det der lommeur, det, så lukker alle røven, ikke? Ja. Det fantastiske kan simpelthen ikke komme tilbage fra. Det fantastiske var, at Jonathan han gav sådan en lille dans ud på gangen, hvor Simon lige kiggede væk, og fuldstændig som gik man en tur på strøget, så var æsken tom. Det ved Simon ikke nu, mens vi... Ja, Mohammed Zidane Classic. Jeg købte den på strøget. Det hele var din idiot. Det der, det lignede dog ikke hele var. Nej, det gjorde det ikke. Det, hold kæft, en kongegave at få af sin kæreste, var. Ja. Jeg er stadigvæk lad det være inspiration. Blown away. Nå. Jonathan. Det er altid hyggeligt at lave PL-showet, og det var rigtig hyggeligt med dig i den her omgang. Og jeg vil bare lige endnu en gang understrege, hvor er du glad for, at du møder op trods alt. Jamen, jeg har jo ikke noget valg. Meget har de budt dig i årenes løb. Det er både jeg og Yvonne enige om. Fuldstændig. Og udsøgt fornøjelse. Også en udsøgt fornøjelse, at vi har både Power og Old Irish Pop med ombord. Tusind tak til dem for at se lyset i os. Og tak til dem af jer, som har lyst til at være en del af PL-klubben. Der er altså stadig plads til flere medlemmer. Det er altså ikke sådan, at vi lukker natklubben ned endnu. Der er ingen røde snore og onde dørmænd. Alle er velkomne ind på plshow.dk og meld jer ind. 25-100 kroner om måneden. I vælger helt selv, hvad for en slags abonnement eller støttemedlemskab, I har lyst til at skyde i vores retning. Vi bliver så glade for det hele. Ikke mindst fordi, at hvis du lytter til det her, så har du lavet en lille fejl, fordi så har du nok ikke været inde og sådan se vores nye show på video endnu. 4K-kvalitet, lækkert skudt, lækkert klippet, alt muligt andet. Og årsagen til det er simpelthen, at vi har sørget for, at det ikke er os, der laver det mere. Så sker ting. Ja. Vi husker jo alle det meget, meget berømte interview med Mads Rorslev, hvor vi fik lige præcis ingen skid med videomæssigt. Dejligt. Du skulle lige sige det, ikke? Jo. Det er vores co-pilot, Julian. Julian, som vi stadig ikke har et Premier League-hold nu. Vi har overvejet også sådan en seance med en fordelingssæt. Hold med herren fin. Altså, det bliver ikke mere fodboldhipster. Nej, men det går bare ikke så godt i Premier League, vel? Nej, det er... Ja, det er sådan en sjov tankeeksperiment, det der med, hvordan vil andre hold klare sig i Premier League. Og den helt store spørgsmål er Rangers og Celtic. Ikke? Ja, det er det. Klart. Jeg synes stadigvæk, de skulle smelte sammen til sådan en stor... Ej, niks. Nej, men prøv at høre, hvis Wales må være med, så må Skotland fandme også. Nej. Jo. Ej. Ej, de skal ligge og... Nej, de skal ikke. Det er simpelthen så kedeligt, at det er altid bare Celtic eller Rangers. Det må jeg gerne sige. Ja, men det er helt forkert. Men det er også helt fint. Du skal også have lov til at have din mening. Det har du haft i den her udsendelse. Tusind tak, fordi det dukkede op. Sådan lukker man ham også noget. Udover bare at tage lyden på. Men tusind tak, det var en udsøgt fornøjelse. Bag kameraet, der havde vi Julian Jensen. Mit navn er Dan Siglaug. I næste uge, der er PL-showet tilbage i fuld... vi gør, og fuld holdopstilling. Det er altså uden nogen skader til hverken den ene eller den anden. Det glæder vi os rigtig meget til, og vi håber sådan, at du har lyst til at lytte eller se med. Det her, det var PL-showet. Tak fordi du var med ombord. PL-showet er produceret af Kvartrup Media, der også producerer NFL-showet, Golfshowet og Borgen Unplugged. Hør NFL-showet for det bedste om amerikansk fodbold, Golfshowet for det skarpeste om profgolf og Borgen Unplugged for ugen, der gik i dansk politik. PL-showet, vi er tilbage igen på næste mandag. Vi høres ved.